Det er i dag præcis et år siden, jeg havde min første samtale med Christian Markussen, som også er denne uges gæst i podcasten. Og når jeg siger denne uges, så er jeg godt klar over, at jeg hænger en lille smule i bremsen, eller jeg er lidt bagefter mit program, hvis jeg skal have en ud hver uge. Det lykkedes at få 24 episoder eller noget af den stil ud på et års tid. Og der skal vi selvfølgelig op i frekvens. Men eftersom jeg ikke er økonomisk fri til bare at gøre det som et fuldtidsarbejde hele tiden, så gør jeg det nu i det tempo, som det kan lade sig gøre. Jeg har inviteret Christian igen efter et års tid her, fordi at, der er sket så meget inden for det felt, han interesserer sig for, og som også jeg og som enhver anden, der er borger i vores samfund, burde interessere sig for i mine øjne, nemlig ytringsfriheden. I det forløbende år har han været bandet en del gange på Facebook, og netop det her med Facebook og det, at vi bliver udelukket fra dele af det moderne sociale liv, eller hvad vi skal kalde det, finder jeg i stigende grad virkelig problematisk. Og jeg finder det problematisk, at der er stemmer, der bliver lukket ned og bliver holdt udenfor, uden at vi ved præcis hvorfor og af hvilken grund, andet end den evigt gyldige grund, de er en privat virksomhed, og de må gøre, hvad de vil. Men i takt med, at de sociale medier de ligesom kommer til at fylde mere i vores dagligdag, og for nogle er det jo 8, 12, 16 timer i døgnet, folk er på de sociale medier, jo mere fylder de jo også i vores personlighed. Og dermed bliver de en mere væsentlig del af vores selvopfattelse og vores identitet. Og når man berøver folk på grund af arbitrære regler eller uigennemsigtige regler, uigennemsigtighed i forhold til, hvad man må poste, hvad man må sige, hvilke ord man må bruge, hvem man må kritisere eller ytre sig imod eller for, så synes jeg, det bliver mere og mere væsentligt, at vi får en afklaring på, hvad er det, der foregår, og hvem er det, der bestemmer, og hvorfor er der ikke en proces, hvor med at man kan komme tilbage igen på de sociale medier, hvis man er blevet blokeret af den ene eller den anden grund. Ytringsfrihedsmæssigt er det en lille smule på et børnehaveniveau, tingene foregår i øjeblikket. Og det er som om, at der ikke er særlig meget sådan reel dialog omkring det, andet end de vanlige politisk korrekte stemmer siger, at det der skal der nok komme styr på. Det giver jeg ikke så meget for, det må jeg sige. Så det skal højere op i vores bevidsthed, at der er noget, vi bliver nødt til at få styr på her. Derudover så taler jeg med Christian om Muhammed-tegningerne, som jo havde jubilæum, som han gik ret meget op i. Der går ret meget op i, fordi at det ligesom er en frontlinje i hans øjne i Vestens kamp mod en islamisering af samfundet eller en undertrykkelse af vestlige værdier, som lige så stille og roligt ruller frem. Så det er jeg ret interesseret i at høre, hvad han synes om. Vi snakker selvfølgelig en lille smule om det, der skete i nogle partier, som blev reduceret i det forløbende år. Samt en masse andet. Christian er her i studiet alt for sjældent til min smag, og jeg håber, at jeg kan finde en måde, hvorpå at vi kan komme til at komme et par gange om året, eventuelt sammen med andre ligesindede, hvor vi kan lave lidt sjov med og lidt alvor med det, der sker i verden omkring os. Så med de ord, rigtig god fornøjelse. Det er som om, at der er en ny bølge, altså en ny strøm af konservativ og liberal og ung, frisk energi i gang i USA. Og en del af det er jo selvfølgelig kommet ud af den der MAGA-bevægelse, eller hvad vi skal kalde det, altså Make America Great Again, hvor mange unge er begyndt at være interesseret i politik. Og det er ikke fordi, jeg synes, vi skal lave Make America Great Again herhjemme, men den energi, der er i det, og afsøgning af de mere traditionelle værdier, de konservative idéer, synes jeg er vildt interessant, hvordan vi kan få fat i
unge mennesker og gøre dem interesseret i samfundsdebatten, og hvor det er, vi er på vej hen. Ja. Hvor det ikke kun bliver, altså fordi det, som jeg ser, det snakker vi jo også om for et års tid siden, da vi mødte sidst, at der er en prægning kvæg skolevæsen og universitetsvæsen og børnehave og alting, hvor der er en vægt af noget rødt eller noget venstredrejet, som automatisk bliver født ind i systemerne på alle mennesker i det her land. Noget feminint. Ja, også noget feminint. Ja. Som det er værd at skabe et positivt billede til den anden side også. Mm. Og det kan man godt sige, det er i vidt omfang, at det er, hvad jeg prøver på at gøre med podcasten, at finde ud af, hvad er alt det positive ved højresiden af politik, eller det verdensbillede, der ligger til højre, ikke? Jo. Og jeg er blevet vildt meget klogere igennem det sidste år, som jo startede med, at vi to talte sammen, ikke? Jeg har haft så mange interessante samtaler med mennesker, og også mennesker uden for det her rum, som har skrevet og skrevet privat til mig, omkring tanker og delinger af tanker omkring samfund, og hvor det er, vi er på vej hen, og hvad det er, der er i anførselstegn i vejen, eller hvor farezonerne og så videre er. Og siden vi to mødtes, der har der jo været et skred, som allerede jo var i gang, men som jo får os begge to. Jeg har fået karantæne. Du har været i karantæne i flere opgange, siden vi så sidst. Og der synes jeg måske godt, at vi kan starte med hele det der social media, fordi der ligger et eller andet der, som de fleste mennesker overser komplet farende ved. Ja. Er det fair? Det er fair. At sige det på den måde. Fordi jeg oplever tiltagende, at flere og flere, i større grad, jeg håbede, det ville være gået den modsatte vej, da vi mødte sidst, men flere bliver utrygge ved at udtrykke sig på sociale medier. Af hensyn til både konsekvenserne, der kan være ved at miste sin konti, men også konsekvenserne, der kan være uden for de sociale medier i det virkelige liv. Hvad sker der i forhold til min arbejdsgiver, mine venner, min familie? Så jeg mistede en ven kort før vi to mødtes her på Facebook. For lidt siden, som unfriended mig. Altså før vi mødtes nu? Lige nu. Okay. Ja. Skrev vedkommende til dig? Ja. Prøv at tage mikrofonen til dig på, Christian, så vi kan bede. Ja. Ja. Jeg skrev en besked på i en tråd på Facebook. Så. Nu er jeg blevet for langt ude. Farvel. Okay. Ja. Ja, men altså, det er jo de sociale konsekvenser, der altid har været, tænker jeg, men som jo nu, når folk udtrykker sig på sociale medier, bliver det lige pludselig åbenbaret for alle. Ja. Altså, der er nogle samtaler, du ville have haft med nogle... du vil i højere grad kunne styre, hvem for hvad at vide i dit normale liv. Ikke? Så ved du godt, okay, den her person, der behøver vi måske ikke lige snakke om det her, der kan vi snakke om noget andet og hygge os om det. Ikke? Ja. Hvor på sociale medier, jamen, der giver man jo så udtryk for alle mulige ting, og dem ser alle så. Ikke? Alle ser de her ting. Altså, det vil sige, at alle får også indblik i, hvad Thomas er for en. Ikke? Ja. Og det er jo både, det er jo både kollegaer, men det er også venner, gamle venner og familie også, ikke nogle gange, ikke? Familier, der tænker, er man sindssyg, ikke? og det er jo de sociale medier, der på en eller anden måde forstærker den der sociale kontrol, kan vi kalde det. Ja. Altså den her, mener han det? Ja. Kan man det? Og kan jeg være ven eller kollega på samme måde med en person, der har de holdninger? Ja. Og ja, det er der ikke nogen tvivl om. Det får folk til at holde igen med at give udtryk for nogle af de ting, de tænker. Ja, det er jo en skam, ikke? Altså, det kunne jo være, det fede ville jo være, hvis vi kunne hele tiden huske på, jamen, jeg kan godt, nu tager vi dig som eksempel, ikke? Ja. En anden, der har kendt dig længe, og jeg kan godt lide Thomas, jeg har alt muligt godt med Thomas, og ja, okay, så mener han det her, det er jeg ikke enig i, who cares? Altså, hvorfor skulle det være et problem, ikke? Ja. Det er den tilgang, jeg har til andre mennesker, altså, hvis jeg kan lide dem som mennesker, så er jeg ligeglad med, om de vil have 70% i skat, bare de ikke får nogen magt. men det skal da ikke gøre, at vi ikke kan hygge os sammen. Nej. Altså, så det er jo det er meget underligt for mig, ikke? Og det er også sådan en...
der er jo også undersøgelser, der viser det her med, at det er lidt, det er lidt et venstrefløjsfænomen, det her med den her manglende tolerance. De taler meget om tolerance, men de udviser faktisk ikke den samme tolerance over for anderledes tænkende. Altså højorienteret, en højorienteret faktisk gør den anden vej. Okay. Så det kommer bare til udtryk. Og derfor tror jeg også, jeg tror det er noget, som folk på højrefløjen i højere grad frygter og oplever. Jeg tror ikke, der er mange på venstrefløjen, der siger et eller andet, og så mister de en lidt mere højorienteret ven. Altså det, jeg har aldrig hørt om det i hvert fald. Nej, nej. Men selvfølgelig forekommer det. Men jeg tror, det har en politisk slagside også, ja, mod at det er de højorienterede, der er dem, man ikke kan associere sig med. Ja. Der er et eller andet... Der er et eller andet med, altså, når du som venstreorienteret, og jeg vil ikke engang sige det, fordi de er mere idealistiske, fordi det mener jeg faktisk ikke, det er. Men der er, en eller anden manglende tolerance over for folk, der mener noget andet. Og det er jo en skam. Og det kunne være rigtig fedt, at vi som folk, der ikke er venstreorienteret, måske kan vise vejen. Altså kan vise, at der er faktisk, der er rum, vi har rum til, at du kan mene noget andet, og stadig være en del af vores sociale liv. Ja. Det synes jeg, det er en god en at lede på. Det virkelig farlige ved det der, det er, altså i mine øjne, en ting er, at man kan miste venner, man kan miste, altså mit vedmål dengang, før jeg gik i gang med podcasten, og jeg har altid delt mit liv ret åbent på Facebook, og mine tanker på Facebook, derfor så ved, at der er mange, der godt ved, hvor jeg befinder mig henne. Men der er stadig mange, der... Nu kunne du se den opdatering i går, som jeg lavede med folk, der bag min ryg, venner eller gamle venner bag min ryg, som tænker, eller som ytrer sig imellem hinanden, hvad er han ved at blive til? Mm. Blandt andet fordi jeg laver den her podcast, og fordi jeg dykker ned i emner, og fordi at jeg ikke er altid enig i den måde, som tingene spindes fra, hverken fra medier eller fra regering, eller, og det er faktisk ligegyldigt, hvilken regering, der sidder. Vil jeg sige, nu har vi bare haft en rød regering det sidste stykke, så derfor så er jeg jo naturligt efter dem. Men det rigtig farlige sted, det er jo, når for mange mennesker ender inde i virksomheder som Facebook og Google og Instagram og nogle af de større sociale medier, hvor vi i stigende grad, altså vores identitet som mennesker, som individer i vores samfund, bliver jo mere og mere flettet sammen med vores online-liv, og vi oplever egentlig vores, det er i hvert fald min oplevelse, at mange gør, inklusiv jeg selv, at det at miste sin konto, miste 10 års historik og billeder og oplevelser og vende ting, man har liket og man følger med i osv., det at miste det føles som at miste en del af sin identitet. Mm. Og det at der sidder menings, hvad skal vi kalde dem, menings dommer, nogen der sidder og beslutter, hvad du må sige eller hvad du må mene og hvordan du må udtrykke det på de her sociale medier. Og hvis det får en overvægt for meget til den ene side politisk, og det mener jeg helt afgjort, det mener jeg uomtvisteligt, at de fleste af de større medier er, herunder i særdeleshed Twitter. Det bekymrer mig, og jeg synes, det er stærkt problematisk, det at der ikke findes en vej til at være sikker på, at man kan genskabe sin konto, eller man kan få en færre rettergang, eller forstår du, hvad jeg mener? Det kan, ja, huske, absolut. Dengang du pludselig blev smidt af 30 dage, og så fik du 30 dage oven i hatten, eller hvordan fanden var det, ja, var? Ja, jeg kom tilbage, og så fik jeg 30 dage mere, ja, for det samme, tror jeg. Jeg kan ikke engang huske det, for det skete så mange gange, ja. Ja, det flyder lidt sammen for mig, men ja. Men forstår du, hvad jeg mener? Ja. Altså, du skriver jo, det sagde jeg også sidste gang, du var, det mener jeg stadigvæk, du skriver jo aldrig noget, hvor man tænker, det er fuldstændig ude af den her, altså uden at hvad man må, eller hvad man kan, eller være personlig, eller over nogen som helst grænse. Der sidder nogle smagsdommer et eller andet sted, som beslutter sig for at sige, det må du bare ikke. Mm. Synd, Christian. Okay. Jamen, det er jo helt ned til, at der er simpelthen ord. Der er ord, du ikke må bruge. Og sproget udvikler sig jo på godt og ondt. Men altså, et ord som for eksempel cigøjner, hvilket, da jeg voksede op i hvert fald, det, der var det, altså det kunne man godt sige. Må man ikke sige det med? Det må man ikke sige mere. Nå.
Jeg fik her forleden, jeg fik den bare slettet. Facebook har lettet lidt på hvor drakoniske de er. I gang så var der sådan, hvis du fik slettet noget, så var det lige meget, om det var 2 år gammelt, eller om det var nu, eller et eller andet, så fik du bare en sanktion. Okay. Nu er de sådan lidt begyndt, i hvert fald hos mig, jeg tror det er lidt forskelligt, men nu der går de tilbage, og så finder de ting, man har skrevet, og så sletter de det bare, og det har ikke nogen yderligere konsekvens. Jo, man kan vist ikke gå på live, altså Facebook Live. Okay. Det er der, de ligesom ligger der. Første. For at lave en eller anden form for sanktion. Men der skrev jeg en opdatering omkring, at der stod nogle cigøjnere iklædt legionærtøj, eller et eller andet, i Rom. Og der var ordet cigøjner, det var, jeg ved ikke, om du kender de der, men de står jo, og så kan man tage billeder med dem, ikke? Og så skal man give penge. Så stod der nogle, sådan nogle, og de er ikke romere, vel? Altså, de er familie-cigøjner. I hvert fald, så var det det, der, jeg lavede en anden joke med det. Yeah. Anyway, der var det ord, det kunne jeg ikke bruge. Men det der er, det er, altså, når først man er kommet ind i den her mølle af at den her person er problematisk, så er de meget hardcore med, hvad man må og ikke må. Det vil sige, at der er nogen, der gerne må skrive nogle ting, som andre ikke må skrive. Og jeg har jo gjort mig upopulær på Facebook, fordi jeg i sin tid tilbage i 19 brugte meget navnet. Nu ved jeg ikke, om vi kan sige det her. Vi kan prøve. Tommy Robinson? Yes. Yeah. Jeg skrev om ham. Ikke så meget om ham faktisk, men mere da han blev slettet, der spurgte jeg, okay, de påstår, han har sagt det her. Hvis han har sagt det, så synes jeg faktisk, det er okay at slette ham. Mm. Er der nogen, der kan hjælpe mig med at finde, hvor han har sagt det? Ikke? Jeg bad om noget dokumentation. Ja. Og det affødte jo en masse debat, hvor man skrev navnet mange gange. Og det viste sig jo så, det vidste man ikke dengang, men det ved vi jo nu, det er, at hvis man skriver det navn, så er det i sig selv et problem. Ja. Og der var jeg jo dum at udfordre det dengang. Det gør jeg ikke mere. Jeg har lært det. Undskyld. men det udfordrede jeg jo dengang. Ikke? Og det vil sige, da jeg er kommet på deres shitlist, ikke? Der er sådan et lille flag ved mit navn, ikke? Og hvor ham holder vi lige lidt ekstra øje med. Vi sender lige algoritmen forbi nogle ekstra gange, fordi ham der, han er ubehagelig. Og det vil sige, at jeg har fået karantæner for de mest absurde ting. Altså, jeg skrev på et tidspunkt, altså, men det er jo også, det er jo igen, ikke, man skal kende mig, ikke? Men altså, jeg skrev sådan noget med, at jeg var ligeglad med folk, der skrev dumme ting, men folk, der likede dumme ting, det kunne pisse mig af i en grad, at jeg havde lyst til at håndkvæle et mellemstort pattedyr, eller sådan noget lignende skrev, ikke? Og der blev jeg simpelthen, der fik jeg 30 dage for opfordring til vold. Med det, altså hvor de skriver med, at det er for at passe på, for at sikre, at der ikke kommer vold ud i det virkelige liv, så valgte de så at slette den der. Ikke? Og det er jo et eksempel på, at man går det, jeg skriver igennem en tætte kamp, og bare ikke vil forstå, altså, at okay, det her det er sjovt. Altså, er vi ikke enige om, at de mennesker, der sidder, ja, så vidt jeg forstår, har fulgt så lidt med, så sidder de i Berlin et eller andet sted, men det er danskere, der læser danskers opdateringer. Jeg tør simpelthen ikke sige det. Jeg tror faktisk i virkeligheden, der er meget få, der ved, okay, hvem der egentlig gør det. Men lad os sige, det er i bedste fald, at det er danskere, ikke? Ja. De får rigtig meget ind. Ikke? Men vi er 2 milliarder konto, eller hvad? Altså, ja, og så sidder de, jeg forestiller mig lidt sådan, det er nok ikke så, men jeg forestiller mig lidt sådan, eller Tinder, ikke? Ja. Og så sidder de bare, okay, de kigger, okay, forbudt ord, ud, forbudt ord, altså de kigger slet ikke på, hvad konteksten er. Og den der kontekst, den der forbandede kontekst, når man som mig er satiriker i en eller anden omfang, ikke? Bruger satiriske greb i hvert fald, ikke? Jo. Så bliver jeg bare nakket på de mest absurde ting. Jeg kan ikke huske, om jeg har fortalt, men nu nævner jeg den her, fordi jeg synes, den er interessant nok. Jeg skrev også, der amerikanerne, de bombede ham der, den iranske general. Så gik vi alle sammen og ventede på, okay, hvad gør iranerne nu, ikke? Nu, altså, hvordan reagerer de på den her? Og så reagerede de ved, at de skød nogle missiler af, som i det store hele lavede nogle huller i jorden, og så kom de også til at skyde passagerfly ned, ikke? Altså, de fuckede bare det der modangreb op totalt. I hvert fald gjorde det ikke den store skade. De har nok ikke ville gøre den store skade. Men de kom til med en fejl at ramme et passagerfly, og de lavede huller i jorden og sådan noget. Og så skriver de i blær, dagen efter, tror jeg, før de vidste, hvad der var sket, at Ayatollahen havde været med nede og personligt oversee den her modangreb. Ikke?
Og så skrinte jeg jo lidt af det, og så skrev jeg, at måske han bare skulle holde sig til det, han er god til, nemlig at hænge homoseksuelle fra kraner. og det blev jo, altså, det er jo en kritik af Iran, ikke? Det er jo en, kritik af det menneskefjendske iranske styre, der hænger homoseksuelle fra kraner. Ikke? Jeg håner dem, jeg latterliggør dem, ikke? Ja. Men det var en opfordring, altså det var en opfordring til vold mod homoseksuelle. Så den er jeg også blevet hugget ned på, ikke? Og det er jo en skam, at den slags virkemidler, den slags greb, i hvert fald når man er mig og har det her røde flag ved mit navn, der jeg kan ikke rigtig bruge dem. Altså jeg skal virkelig passe på, hvad jeg skriver. Altså om noget kan opfattes som værende problematisk på den måde, ikke? Senere i det her, det har jo været i starten af året med det der Iran formentlig, ikke? Var det ikke i starten af det var 2020? Men i år, er det i år, du har fået slettet din konto fuldstændig? Lige pludselig, så var din konto bare gone? Ja, og det var nyt for mig, ikke? Det havde jeg ikke prøvet før. Jeg havde hørt om andre, det var sket for, men der har man simpelthen igen, ind imellem så kører de sådan nogle, hvor de går tilbage og læser alting igennem. Og så fandt de nogle Tommy Robinson ting, som relaterede sig, ej, hvis jeg lige skal fortælle, hvor absurd det er, så er det jo sådan, at jeg har, de giver en karantæne for den her post. Så brokker jeg mig, og så bliver den genindsat. Og så siger de, at okay, ja, det var en fejl. Så får jeg alligevel straffen. Og så finder de den samme ting igen, efter de har godkendt den. Så ligger den der jo stadig, men så ind imellem, så en gang om året, så kører de lige den her algoritme, og så finder de den igen, og så får man lidt hug. Og det var den samme gamle ting, som de har godkendt en gang, som de fandt igen, nemlig hvor jeg spørger, kan nogen vise mig det her, så jeg kan danne mig en mening om det. Ja, ja. Og der havde jeg åbenbart fået for mange. Altså de havde simpelthen fundet for mange gange, jeg havde gjort noget forbudt, at de slettede min konto. Og det er jo vildt, ikke? Altså det er jo du, den var væk. Din den var væk. Jeg kunne ikke. Ja, jeg kom til sådan en tom skærm, hvor der bare stod, ja, du er til far for rigets sikkerhed eller. der var ikke noget at gøre. Jeg tænkte bare, jeg tænkte, det er så sindssygt det her, at om jeg så skal tage til USA og bare stå foran deres hovedkontor og bare stå og brokke mig, så må jeg gøre det, fordi det går ikke det her. Så jeg nåede ikke helt at blive bange. Jeg nåede at tænke, det her er så absurd, at det kan ikke være rigtigt. Altså det må vi gøre noget ved, ikke? Men det er jo rigtigt for rigtig mange mennesker. Og jeg er jo så bare så heldig og privilegeret, at jeg kunne lave en masse larm om det, ikke? Altså jeg skrev rundt til Gud og hver mand. Jeg er heldig, at jeg skriver for Berlingske, så jeg kunne skrive til Berlingske debatredaktør, og de kunne tage fat i nogen, og jeg kunne skrive til alt muligt, jeg kunne tage fat i nogen, der var politikere, folketingspolitikere, der reagerede og taggede folk fra Facebook og sådan noget. Der skete en hel masse. Og det gjorde så, at de genindsatte min konto. Men det er jo et kæmpe privilegie, jeg har, at de genindsætter min konto. Det er jo fordi jeg tilfældigvis kender nogen, som kender nogen, ikke? Jo. Havde jeg ikke gjort det, så havde jeg ikke haft Facebook i dag, eller også havde jeg haft en ny konto. Ja. Dem er de så også gode til at finde og fjerne, vil jeg sige. Så det kunne godt være, at jeg slet ikke havde haft Facebook. Tror du, det er sådan, at hvis du ryger, altså din konto bliver slettet, og du så laver en ny, så burde... Ja, folk, de er gode til at opspore det. Altså der er nogen, der har nogle... Men hvis... Så kunne jeg måske kalde mig Børge Børgesen eller sådan noget, ikke? Men jeg vil jo gerne... Jeg skriver for Berlingske, jeg blander mig i debatten, jeg vil jo gerne... at folk ved, det er mig. Ikke? Altså, men den mulighed er der ikke. Og jeg har en anden konto, som også hedder Christian Markussen, og med sådan en Lego-mand. Men den har de fundet ud af, den samme person, så de er koblet, så hvis den ene ryger, ryger den anden også. Altså, det er, sådan, er det rigtigt? Ja, så det er de rimelig gode til. Men det er jo et enormt problem, når man sletter folk, og at de ikke har nogen mulighed for at have appel, de har ikke nogen rigtig noget mulighed for at klage, de har ikke mulighed for at komme i kontakt med noget, et rigtigt menneske og sige, kan I ikke lige kigge på det her, det kan sgu ikke være rigtigt. Og hvis ikke man har nogen med en masse stjerner på skulderen, der gør noget, jamen, så er du færdig. Og det er jo en uacceptabel situation. Altså det er jo ikke en situation, som er på nogen måde ideel. Altså det er jo dejligt for mig, at jeg er kommet tilbage, men hvad med alle dem, der ikke kommer tilbage? Ja. Så derfor er kampen ikke slut for mit vedkommende heller. Altså det er jo nok ikke sidste gang, at du...
Altså, hvis, man, hvis jeg skal være sådan helt realistisk. Nej, nej, det kan så godt være, det ikke er ja, det. Men det kan ja. Også godt være, at de ligesom har... Okay. Altså, medmindre du lægger vildt bånd på dig selv, jo. Nej, men det kan også være, jeg ved ikke, hvordan deres system er. Det kan jo godt være, at de kan sætte et nyt flag, der siger, okay, ham her har vi slettet, og det fortrød vi. Slap lige af med at slette hans ting. Jeg ved det ikke. Nej, men ja, det kan i princippet ske igen. Men det frygter jeg egentlig ikke så meget, fordi nu er jeg på den grønne gren. Nu er jeg på den liste af folk, som umiddelbart er, man godt kan få tilbage. Ikke? Ja. Men det er der mange, der ikke er. Og jeg kan jo ikke gå ind i, altså det har jeg slet ikke tid til, at gå ind i hver enkelt persons sag. Selvfølgelig. Men jeg kan godt lide og vil gerne og gøre også meget opmærksom på, at den her situation er der, og at den er uholdbar. Og går og hele tiden og tænker på, hvordan kan jeg gøre, ikke kun opmærksom på det, men hvordan kan jeg rent faktisk skubbe på for, at der er opmærksomhed omkring, at den her, at det her bliver lavet om. Mit problem med det, Christian, det er, ja. Hvis det nu bare var, altså du ved, hvis det nu var, hvis det var et eller andet, der var perifært i vores liv, du ved, man havde en konto på et dating site, eller man havde en konto i et farmer site, eller hvad fanden var et eller andet, som var bare en minimal ting i vores liv, men i stigende grad er vores allesammens liv flettet ind i det her. Det er ligesom et sted, du kan ikke, hvis du vil være oplyst som almindelig borger, så findes der ikke noget alternativ, hvor du kan få den samme mængde oplysning, og du kan have adgang til den samme mængde mennesker og strøm af information osv., som du kan på de her 3, 4, 5 største platforme. Og hvis du bliver udelukket fra dem, og der ikke findes en måde at komme tilbage igen, hvor man kan blive tilgivet, eller du kan slå dig selv på ryggen 5 gange om dagen i 4 måneder, eller et eller andet straf, som er rimelig for, hvad man har begået, og jeg mener bestemt ikke, noget af det, du har begået, er slemt. Men selv hvis man skulle have lavet noget, der var noget rigtig lort, at der ikke findes en måde, hvor man kan komme tilbage igen. Der ikke findes en ordentlig appel og rettergang, eller hvad skal man sige, som er i overensstemmelse med lovgivningen i det gældende lande. Du kan jo ikke engang, få at vide, hvad det er. Altså, jo, du ser et screen af, at det er det her, ja. Vi nu nakker dig på. Når de så har nakket dig, så er alt væk. Nu har jeg jo prøvet det. Jeg kan ikke gå ind i min sådan en support-indbakke. Jeg kan ikke se, hvad fanden var det nu? Så kan jeg lige tage et screenshot og sende til nogen. Hvis jeg går væk fra den skærm, der siger, det er det her, ja. Så du kan ikke finde det. Altså, der er ikke alt er væk. Ja. Også din appelmulighed. Du kan ikke engang brokke dig. Og det er jo helt rigtigt, at det er blevet en del af vores liv. Og det er ikke, altså, det er det ene, men det er også det her med det politiske liv. Altså, den politiske offentlige debat, den foregår på Facebook og i lille grad Twitter, men som nummer to. Ja. Den politiske debat, offentlig debat, den er jo ikke længere i læserbreve eller i kommentarspor i aviserne. Dem har de jo enten fjernet, eller også kører de også på Facebook ofte, ja. Med få undtagelser. Det vil sige, at hvis du vil kontakt med, debattere en af en politiker, eller spørge dem om noget, eller bare vide, hvad de melder ud, så foregår det jo på Facebook. Ja. Og det vil sige, at vi har gjort os sårbare som samfund ved at deponere den offentlige debat hos en tech-virksomhed fra ja. Udlandet. Ja. Og det tror jeg er en situation, som ikke helt har bundfældet sig i vores offentlige bevidsthed endnu. Altså, vi kan godt sige, at det er det, vi har gjort, men jeg tror ikke, vi har reflekteret nok over, hvad betyder slet det. Slet ikke, fordi det, der hele tiden sker, hver gang det der dukker op, det er det, man siger. Nå, det er privat medie, de kan selv bestemme, hvad det er. Pisse af, pisse myre. Ja, det giver ingen skid for. Nej, det gør jeg heller ikke. Det er der flere grunde til. Men en af grundene er jo, at det, altså, vi regulerer alle virksomheder. Ja. Der er jo ikke nogen virksomheder, der ikke er reguleret. Vi regulerer, hvad for en emballage de må have, hvad der må være deres produkt, og hvordan de må reklamere for det. Der er alt muligt, hvor det skal stå. Altså, cigaretter skal være gemt inde bagved. Altså, et tæppe og sådan nogle ting. Ikke? Altså, vi regulerer alting, altså organisationer er reguleret, politiske partier er reguleret, alting er reguleret, gennemreguleret. Men på en eller anden måde, når folk siger, at sociale medier, det er, altså ved du godt, at det er en privat virksomhed, som om det er sådan en heldigt, der kommer ned, og det er urørligt. Den køber jeg ikke. Og så den anden grund til, at jeg køber den, det er fordi, at der er også den mulighed, og det er den, jeg mener rent faktisk, vi befinder os i, at skelne mellem offentlig virksomhed og privat virksomhed og sådan nogle ting, det er at høre fortiden til. I den forstand,
at det er en kategorisering, som gav mening på et tidspunkt. Det gav mening på et tidspunkt, hvor at folk de var tømmer, eller så var de skomager, og så var der nogen, der lavede vejene. Der giver det mening på en eller anden måde at se på tingene på den måde. Men jeg betragter sociale medier som noget nyt. Altså som noget, som det er lige kommet. Vi er slet ikke gearet til lovgivningsmæssigt, mentalt, til at forstå, hvad det er for en virksomhed, og hvilken magt de har. Og derfor vil jeg også bare, jeg vil gerne rykke til den der forståelse af, at det her det er en virksomhed som alle andre. Det er ligesom Coca-Cola. Nej, gud ej. Det er noget andet. Og det kan vi jo bare vedtage, det er. Men altså, det er en tredje ting, som vi skal have fundet ud af, hvordan vi håndterer og sætter regler op for. Og det er der jo i stigende grad nogen, der gør. Men det er som om, at vi har stadig ikke helt forstået, hvad det er, vi har med at gøre her. Og altså det er på samme måde som det er jo en informationsforsyning på samme måde som noget kan være en vandforsyning eller elektricitet eller et eller andet, ikke? Ja. Altså så det her det er en del af vores liv på en helt anden måde end ja Coca-Cola, ikke? Og det skal vi finde en måde at håndtere på. Og der tror jeg, vi er simpelthen nødt til at opfinde en tredje kategori. Og altså der er jo begyndt at være der er jo regeringer, der presser på for at have nogle særregler lige præcis for dem. Ja. Og det vi desværre med få undtagelser har set, det er jo, at de i højere grad handler om at fjerne flere ting, end de handler om at bevare flere ting. Hvem tænker du på her? Er det Polen og Ungarn? Eller? Det er Polen, ja. Jamen det er Kina, altså, ja. Og det er Danmark også. Altså, ja. Danmark har jo lige, regeringen, jeg ved ikke om det er vedtaget, men har jo lige fremlagt sådan en social medie, tech-gigant lovpakke osv. Og det handler om sådan noget med at fjerne ulovligt indhold inden for 24 timer eller en uge, eller hvad det er nu. Men der mangler den der, der mangler det næste led, som man siger, okay, men nu er der blevet fjernet noget. Kan I så få det tilbage igen? I har 24 timer. Den tænkning er ikke på plads endnu. Nej. Og altså sådan en som Jakob Mashangama, han kritiserer også den her, det som Danmark gør, det er baseret på sådan en tysk model, ja. Og kritikken går jo blandt andet på, altså der ryger mere, end det er tiltænkt. Altså det har sådan en, vi tager mere og mere effekt, altså sådan en salami-agtig metode til at og faktisk det ender med at så begrænse ytringsfriheden. Og de taler om ytringsfrihed i nogle af de her lovpakker, men den balance, de snakker om, det er med sådan ens ytringsfrihed til at poste noget ulovligt og sådan noget. Men det er slet ikke det, det handler om. Det handler om folks handlinger, og at de bruger for ord, de ikke må, forbudte ord og sådan noget. Ikke? Det er så folk bliver slettet på. Forbudte ord? Jamen, hvad fanden er vi i Rusland? Eller hvad? Altså, forstår ja, du, hvad jeg mener? Ja, men det ja. Hvorfor må vi ikke sige, altså, det, en ting er, at man kan blive slettet for at sige Tommy Robinson, det synes jeg er fuldstændig, vi må se, hvad der sker med den her podcast. Det synes jeg er fuldstændig skønt. Men det næste er jo, at alt det, man kunne lære af den sag, og det, den mand har været igennem, og det, han har været eksponent for, de synspunkter, han har, de millioner, altså, dengang han blev slettet fra Facebook, der havde han flere følgere end de, hvor mange var det, de tre eller fire største britiske partier til sammen. Ja. Ja. Der ryger han, så der er jo en masse, der er jo millioner af mennesker, som mener det samme som ham, synes det samme som ham, men som lige pludselig ikke har et, som, altså man siger, nå, det er bare forkert, det kan I ikke bruge, det kan I ikke bruge vores platform til at diskutere. Nej, ja, og det er også, der er jo en risiko for, fordi de der algoritmer jo ikke er perfekte, ikke? Så er der jo risiko for, og det er jo sket, at ting, der bare taler om ham, og det gælder jo også mit opslag, som jo bare var, som var neutralt i forhold til, ja, altså indholdsmæssigt. Ja, det er det, jeg mener. Det var ikke en hyldest. Nej. At de ryger også, og det er jo et stort tab, at der er ting, vi ikke kan tale om, eller kritisere. Ja. Altså, fordi man kunne også have lyst til at kritisere Tommy Robinson. Selvfølgelig. Det kunne så godt være, at man kunne slippe afsted med det nu, i højere grad. Nej, vi prøvede, der var en kvinde i mit netværk, Maria, ja. Som prøvede i sidste uge. Røg hun? Det røg efter 3 dage. Bum, så var det væk. Nå, okay. Alle kommentarer, og så videre. 2 opslag røg. Ja, okay. Og det var ikke engang hverken for eller imod, jo. Altså. Nej, det var bare at sige navnet. Ja, ja. Ja. Og det er jo et problem, ja, fordi det afskærer os fra læring.
det afskæres fra virkeligheden, det afskæres for, hvad er det, der er foregået? Altså, fordi der blev, det blev påstået, at han havde, at han havde sagt sådan noget med, at, at muslimer, at man hovedet af muslimer, eller sådan noget lignende. Eller andet, ja. Og det vil jeg da fandme gerne vide, hvis han har sagt. Enig. Altså, men jeg kan bare ikke, jeg kan bare ikke nøjes med at tage Facebooks ord for det. Nej. Altså, jeg er nødt til at give mig noget dokumentation. Ja. Altså, det er der ikke, det er, der ikke nogen, der kunne producere endnu, så vidt jeg lige... Nej, nu er der gået 2 år, og ja. Jeg har endnu ikke set det. Og jeg tænker nok, at hans modstander havde produceret den dokumentation, hvis den var der. Det er det. Men igen, jeg er åben overfor, at det kan dukke op. Men jeg vil vide det. Altså, og jeg vil også... Lad os nu sige, det dukkede op. Så vil det være naturligt for mig at sige, Tommy Robinson, han sagde det her. Han er blevet slettet. Det synes jeg er okay. Jeg synes, det er okay, han bliver slettet, når man siger den slags sagt. Men sådan et opslag kunne jeg finde på at lave. Men det kan jeg ikke. Nej. Og det er jo vanvittigt i det her. Ikke? Altså, det er jo, så det gør os bare dummere. Jo. Og så, det er jo personer, vi ikke kan snakke om. Det er jo ikke kun ham. Der er også en liste, jeg kender ikke, og ingen kender listen. Det kunne være rart at kende den liste. Det er jo en del af den her, nogle af de krav, man kunne stille. Okay, er der ord og mennesker, vi ikke må tale om? Så lad os få listen. Ja, vi vil gerne vide, hvorfor vi så ikke må tale om dem samtidig. Det er så step 2, ikke? Ja. Men lad os da bare i hvert fald vide, hvad det er, vi ikke må sige, så vi kan lade være, i det mindste. Ikke? Ja. Nu kan man jo jogge i spinaten og komme til at sige cigøjner, uden at vide, at det må vi ikke mere. Jeg er ikke klar over det med cigøjner. Nej. Men så den liste er det ikke, og på den liste over folk, altså, der er også nogle jihadister, du ikke må nævne. Altså der er nogle islamisk statfolk, du heller ikke må nævne. Er det fordi de så er farlige? Ja, okay. så der er Tommy Robinson, der siger ting, og så er der folk, der skærer hovedet af mennesker. Ja, som siger det. Samme liste. Ja, samme liste. der er ligesom, men det er det ene, altså der er personer, vi ikke må tale om, der er ord, vi ikke må sige. Og det er, det gør os bare dummere, ikke? Og det gør det også sproget og platformen mindre interessant. Ja. Altså, uden at hylde mig selv for meget, eller andre, der skriver noget sjovt, eller bruger ord på en finurlig måde, eller siger cigøjner, så vi griner, men ikke af cigøjner, men fordi det var sjovt i konteksten, eller et eller andet. Ja. Det bliver da bare røvsygt. Ja. Altså, hvis vi må sige mexikaner her. Ja, altså hvis det hele bare bliver renset, ikke? Ja. Sådan er virkeligheden jo ikke. Virkeligheden er jo ikke, at vi ikke siger ting, vi kan grine af, og som er sjove i private sammenhæng. Nej, det altså, jeg sagde det sidste gang, vi to mødtes. Altså, den helt store fare i mine øjne, det er, at de ting, som man så ikke kan få lov til at udtrykke der, i virkeligheden bare, altså de forsvinder jo ikke, fordi de bor i mennesker. Så mennesker begynder bare at diskutere dem andre steder, som så bliver sværere, at hvor synspunkterne bliver sværere, altså i ekokammer, hvor de bliver sværere at udfordre, eller gøre noget ved. Dermed risikerer vi, både som samfund og som mennesker, at blive radikaliseret, altså ud i den ene eller den anden retning, hvor vi begynder at tro på, at virkeligheden så kun er sådan, fordi vi ikke må tale om den. Så begynder hele den der konspiratoriske tanke om, der er nogen, der... Altså, der er onde kræfter i virkeligheden, som forsøger at kontrollere... Altså, de folk er jo ude i rumhitler, og hvad fanden ved jeg? Altså, det er de der folk... Lige dem med Hitler i rummet er god nok. Nå, okay. Men han bor på månen lige nu, på base. Ja. Men, nå, okay. Men der er andre ting, der er lidt langt ud. Sammen med Øjle og Overlords. Ja, den er... Ja. Men han er også, David Icke, han er også en af dem, der er røget jo, altså en klassisk gammel konspirationsteorist, som jo var stærkt underholdende at høre på. Alex Jones røg også. Hvem andre af de der store drenge? Hvis jeg nu skal nuancere lidt, ikke? Ja. Så fordi jeg forstår, det er jo det, jeg forstår godt tanken. Sådan en som Alex Jones er vanvittig. Ja, det må altså, man sige. De ting, han siger, altså det er, jeg tror ikke, han kan sige noget uden også at lyve. Nej. Og problemet er, at det skaber jo en eller anden form for virkelighed for mange mennesker, fordi han jo havde jo mange følger. Ikke? Og det er åbenlyst for alle, at det er
at det er løgn. Altså det er simpelthen løgn, det gør os dummere. Han gør os dummere. Jo mere du lytter til, altså det er sådan fuldstændig, jo mere du lytter til ham, jo dummere bliver du. Ja. Det er indiskutabelt. Men så jeg forstår godt lysten til at sige, ej, den går altså ikke på vores platform. Det er jeg meget enig med dig. Ja. Så det de, jeg lader ikke som om at de har det nemt. Nej. De der tech-giganter, for det har de ikke. Nej. Det er meget dilemmafyldt område det her, ikke? Ja, det er ikke det er svært at regulere. Altså så men selv Alex Jones, altså jeg tror et eller andet sted, bare altså verden, så lad folk blive dummere. Langt hen ad vejen, lad folk blive dummere, og så må folk der er klogere prøve at argumentere imod. Ja. Og det er nogle gange op i bakke, fordi det er nemmere at blive dum end det er at blive klog. Enig. Men så må det måske bare være sådan. Altså, så må vi leve med, så længe der ikke er opfordring til vold, og så længe der ikke er kriminalitet involveret osv., jamen så må han bare spasse ud. Ja. Det er jo også en måde at gribe det dilemma an på. Ikke? Ja. Og hvis han gør noget kriminelt, så må man spærre ham ind. Ja. Eller give ham en dom, og det må man bare blive ved med at gøre. Altså, det må være et retssystem, der tager det opgør. Og ikke en 23-årig Facebook-medarbejder. Nej, så kunne man jo som socialt medie have den politik, at hvis nogen dømmes efter for at ytre noget strafbart inden for en eller anden ramme, jamen, så kan du ikke være på platformen. Det kunne man jo godt have som politik. Ja. Jeg har det jo lidt sådan, jeg har kæmpet for folks ytringsfrihed, også folk, jeg er uenig med. Mm. Det bliver man jo nødt til. Det er ikke mange, der gør. Men ja, det synes jeg, man er nødt til. Ikke? Og det indebærer blandt andet en eller anden... altså, han er sådan en Alex Jones-skala-idiot. Islamist. Men som lavede en eller anden happening, som var... han brændte Dannebrog af. Nå, okay. Og der stod ytringsfrihed på den, og så brændte den af. Og så folk blev selvfølgelig, nogen blev sure og så videre, men i hvert fald så endte det med, at det var hate speech. Og Facebook fjernede ham, ikke? No. Og det har bare sådan lidt, altså, det går jo ikke. Jeg vil gerne vide, at han er der. Mm. For han er der jo. Det, at du fjerner ham fra Facebook, gør jo ikke, at han ikke er der og påvirker folk rundt omkring. Nej. Jeg vil gerne vide, hvad folk mener. Også mine ideologiske modstandere. Ja, selvfølgelig. Lad os tage snakken offentligt, og lad argumenterne mødes. Og, ja, eller bare det at have en bevidsthed om, at det findes. Ja. Så hans ytringsfrihed kæmpede jeg også for, der var nogle Iran, i forbindelse med, da ham der iranske general blev slået ihjel, der var der nogle iranere, der... altså nogle regimetro iranere, der afholdte sådan en Facebook-event på Rådhuspladsen. Og den blev slettet, den der Facebook-event også. Og det var bare sådan noget, kom og sørg over tabet af vores general, eller sådan noget. Det var det, der ligesom var, der var ikke sådan noget, kom lad os smadre alting. Det var bare, okay, lad os mødes her og sørge over ham. Og den Facebook-event, den slettede de også. Den måtte ikke være der, fordi ham her, han var... Mødtes de derinde alligevel? Ja, det gjorde de. Ja, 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 selvfølgelig. Ja. Selvfølgelig, fordi jeg tænker... Herunder imamen fra, altså deres mest berømte imam fra Imam Ali måske. Han dukkede også op. Nå, okay. Skjult, og ville ikke indrømme det. Men, nå. Så ja, de dukkede op, og det er fint, og det synes jeg er godt. Så skal det være. Ja. Men... Lad os vide det. Lad os få tingene på bordet. Lad os få at vide, at der er folk, der tror på øjlemennesker. Altså, jeg vil vide det. Jeg vil grine af det. Ja. Jeg vil konfrontere det i det omfang, det er nødvendigt. Ja. Og jeg vil ellers bare gå rundt og vide, at der er mennesker, der tror, jorden er flad. Ja. Det gør noget godt for mig. Ja. Jamen, det gør i det hele taget jo noget godt for os, at vi kan få et komplet syn af virkeligheden. Altså det, at man prøver at redigere, altså det er jo lidt det samme, som vi snakkede lidt om det sidst. Det er jo lidt som om, man prøver sådan at socialt konstruere de sociale medier, også ligesom man forsøger at socialt konstruere virkeligheden, og få os til at agere på en bestemt måde ved at trykke på bestemte knapper for os, så skal vi mene noget. Ja. Altså senest ja, det er ikke fordi, jeg vil åbne, snakke om covid, men altså senest har man jo masse bombarderet mennesker med alle mulige signaler på alle tangenter,
på tværs af alle lande i forhold til det. Mm. Det med, at man tror, at man ved bedre. Ja. Altså informationsmæssigt ved bedre, eller man ved bedre, hvad der er rigtigt politisk, eller hvad der er bedre for et samfund, og man er parat til bare at trykke det ned over folk, eller endnu værre, køre det ind under, altså med en underhånd, mm. manipulere folk ind. Det er jeg, ikke særlig begejstret for. Nej. Altså, jeg er... Det er et undlad at fortælle os om virkeligheden, og oplyse os om virkeligheden, og hvordan den i virkeligheden ser ud. Ja. Det kastrerer os. Altså, det både kastrerer os åndeligt, og kastrerer os i forhold til vores handlekraft, i forhold til at kunne navigere mm. i virkeligheden. Og en af de store, nu kan vi se, nu hele lortet jo ramlet nede i Afghanistan, fordi man fik lavet en fatal tilbagetrækning dernede. Ja. Jeg har hele tiden synes man skulle trække sig ud. Jeg har sådan set ikke været så begejstret for hele det der nation building projekt, man har haft dernede. Men man har gjort det på en fuldstændig mystisk måde, altså hive militæret ud, før man har fået folk ud. Altså, der er et eller andet, der er gået helt galt dernede. Så nu får vi en masse flygtninge op igen. Og hele den der snak om flygtninge og antal, du sagde sidste gang, du var her, antal betyder noget. Det har jeg tænkt over et år lige siden. Det der med, at man lader som om, at ting ikke har nogen konsekvens. Mm. Men man bare kan gøre, hvad man vil, uden at det betyder noget for de europæiske samfund, eller de vestlige samfund, eller for vores vedkommende Danmark. Det er den samme mekanisme, som sidder med, som er splint i hjernen på mig i forhold til Facebook. Man prøver at redigere vores verden og lade som om, at den ikke er sådan, som den er. Ja, og påvirke mennesker, ikke? Jo. Jeg tænker jo over de ord, jeg bruger. Der er ingen flygtninge her, altså sådan en Jedi-trick. Ja. Altså jeg blev engang, jeg fik også en karantæne for at have, hvordan var det? Jo, det var en Facebook-ven, der det handlede om kostymer. Jeg skrev et. Der var nogen, der mente, at hvide børn måtte ikke klæde sig ud som brune Disney-prinsesser. Så for nu? Jeg tager den igen. Der var nogen, der mente, at hvide børn til fastelavn ikke måtte klæde sig ud som brune Disney-piger, eller Disney-prinsesser, altså Mulan, hvad hedder hun... Vajana der, eller hvad? Ja. Og nogle af de der, Jasmin fra Aladdin og sådan noget. Det var ikke i orden. Det måtte man ikke. Så skrev jeg en klumme om, at det måtte man godt. Og det var en god ting, at piger kunne spejle sig i nogen fra en anden etnicitet. At min datter på 8 år kan synes, at Jasmin fra Mellemøsten er fantastisk og vil gerne ligne hende. Det synes jeg er en god ting. Så det skrev jeg en klumme om. Og så var der så en, der lavede en kommentar om, da jeg var barn, så klædte jeg mig ud som Hitler, tror jeg, han skrev. Men det, han egentlig delte, var Charles Chaplin, diktatoren, ja. Fordi det var ham, han klædte sig ud som. Og så skrev jeg for sjov, hvide svin. Ikke? Den fik jeg 30 dage for. Og ham, jeg skrev det til, jeg forstod jo godt, at det var sjovt, ikke? Så han grinte, og han prøvede også at appellere, og det ene andet. Jeg fik 30 dage for at skrive hvide svin. Nå, men det gør så nu, at når jeg har sådan en joke, eller varianter af den joke, det med at skrive en kulør, eller skrive noget til en mørklødet ven, ikke? Skrive noget, som er noget med en farve og et eller andet dyr, for eksempel. Det kan man ikke. Så der er jeg blevet programmeret nu til, at den joke, den er ikke i orden. Den kan jeg ikke lave med mine venner. Og det der jo er så absurd, det er jo, at altså, vi må formode, at en del af det her handler om, at der er nogen, der kan blive stødt. Men vi har jo en blokeringsklam. Altså, hvis nogen synes, jeg går og støder til højre og venstre, det lyder forkert. Ja. Det gør du jo. Ja. Det kan de ikke blokere sig ud af. Hvis jeg støder folk på Facebook, så kan de jo blokere. Ja. Så hvis nogen bliver ked af at se, okay, ham Christian, han skriver godt nok nogle ting, jeg bliver ked af, så blokerer mig. Selvfølgelig. Jeg synes ikke, man skal blokere mig, men det kunne man jo gøre. Ja. Ikke også, hvis så lad os have den tillid til,
at folk er voksne mennesker, der kan håndtere følelsesmæssigt, at nogen siger noget, de ikke kan lide. Og hvis ikke de kan, så kan de blokere folk. Ja. Det der med at skulle ind og slette, slette folk helt fuldstændig fra en platform, eller give dem 30 dages karantæne, for måske at have stødt nogen følelsesmæssigt. Eller bare risikoen for det, fordi jeg har jo ikke stødt nogen følelsesmæssigt med de jokes, jeg lavede. Mm. Dem, jeg slagte til, og alle, der læste dem, forstod, det var en joke. Ja. Så jeg har ikke engang stødt nogen. Men den risiko gør, at så er, der no, så er man nødt til at nogle gange slette folk, eller fjerne dem 30 dage. I mine øjne, der gør det jo også, altså det gør faktisk noget endnu værre, i den forstand, at vi lige pludselig kun kan lave vittigheder med dem, der er ligesom os selv. Kan vi som karakteristika har ligesom, det ved jeg, det er jeg godt klar over, at den er man også begyndt at miste, men også på tværs, at vi ikke i sådan mellemmenneskeligt, jeg er ligeglad med, hvilken farve folk har, hvis de er dejlige mennesker at være sammen med, så er de dejlige mennesker at være sammen med, det har jo intet for fanden med farve, eller med nogen som helst, at alle det karakteristika at gøre, og dem vil jeg have lov til at lave samme slags jokes med, som vi vil med alle andre. Så det, at man fratager muligheden for, at vi på tværs af vores ydre forskelligheder, som jo, vi var for fanden lige blevet enige om i 1980'erne, at det var komplet ligegyldigt, hvordan det så ud, eller endda før det, men det var, i hvert fald i vores den gyldne tid, det er de der 10 år fra 80 til måske starten af 90'erne, hvor der ikke var, altså hvor tingene ikke var hoppet, sådan er sporet endnu. Ja. Men det er jo humor binder os jo sammen. Ja. Ikke også? Altså, når jeg kan grine med nogen, jeg griner med nogen, der ikke er ligesom mig nødvendigvis. Altså det er jo noget kit. Det er noget, der sætter os sammen. Det er noget, der vi har et fællesskab, ikke også? Ja. Og der skal vi. Altså jeg griner også masse af mig selv. Mm-hmm. Og jeg synes, at folk der gør grin med, altså på en kærlig måde med ting, som man kan gøre grin med hos mig. Det er jo bare, det er jo fedt. Ja. Altså det er jo en måde at sige, jeg kan godt lide dig på. Ja, præcis. Ikke? Og det forstår vi i Danmark. I Danmark er der, og der er noget kulturelt her, tror jeg. Okay. Men i Danmark forstår man jo godt, at der er noget, når jeg siger sådan til dig, når jeg driller dig lidt, så er det faktisk i bund og grund, fordi jeg godt kan lide dig. Ja, præcis. Ikke? Og det mellemmenneskelige ting, den fjerner man jo. Det element fjerner man, at vi kan ikke, at der er nogle typer af jokes, vi kan gøre, og det betyder også, at der er nogle samtaler og nogle følsomme emner, som vi ikke kan joke om. Det ville måske være godt, hvis vi kunne joke om nogle af de ting, som er følsomme. Ja. Ikke? Hvis etnicitet, som jo er af gode grunde et følsomt emne, det er godt at kunne grine af det. Ikke grine af hinanden, men grine sammen, og ligesom tage brøden af noget af det her. Det kan være en samtale åbner. Ja. Og alt det fjerner man nu. Og det er jo, altså, det synes jeg bare er tragisk. Altså, det er på et mellemmenneskeligt plan. Ja, for mig der har det altid været sådan med humor, at du ved, nogle ting er jo sjove, fordi der er noget, der er blevet pustet op til at være noget, der skal tages luften af. Ja. Så man, der er noget, der ligesom bliver bygget op, og så prikker man til det, og så siger, og så griner man. Fordi at man kan. Jeg, inden jeg kom her, der var jeg nåede ikke at få det gjort, for jeg nailede den ikke lige i min hjerne, men der Taliban, de har lige fremvist en masse amerikanske våben, og så var jeg ude i sådan, altså det er jo pustet op, og det er jo helt forfærdeligt, ikke? Men så var jeg ude i sådan noget med, jamen så vi kan godt bruge jeres våben og Nike-sko, ikke? og altså fordi nogle ting er gode nok hos amerikanerne, ikke? Og det er jo en måde også bare at tage luften af noget meget dramatisk, men altså at vi ligesom, det er en vej ind at tale om det her, i stedet for bare at sætte os ned i hjørnet og græde over, hvor forfærdeligt det er. Ja. Okay, men så kan vi prøve at cope med det, altså tage det ind. Og der er humoren bare et rigtig godt redskab. Ja, og det er faktisk lige over i det, altså når vi siger humor, og det virker jo for fanden som om, at du ved, det forestiller mig i hvert fald, jeg har ikke lige været i live tidligere, men tidligere, der havde vi ligesom nogle idealer, vi satte op, og så stræbte man efter at kunne nå så højt eller så tæt på et ideal, som altid var uden for rækkevidde for en, ikke? Og dermed så forsøgte man at bygge sig til det, i anførselstegn, mest komplette menneske, eller det stærkeste menneske, eller det smukkeste menneske. Altså man forsøgte på en lang række parametre at klatre opad i sin
selvforståelse og sin indsigt og dyder, ja, alt muligt i verden. I øjeblikket virker det som om, at alle ting skal sættes efter laveste fællesnævner. Det vil sige, dem der kan blive stødt, dem der kan blive ked af det, dem der kan blive gale, ja. Dem der kan, det er i forhold til Muhammed-tegninger, dem der kan være parat til at udøve vold, så videre, de får lov til at sætte dagsordenen for det hele, i stedet for at vi har noget, vi... Barn er her, ja. Og det er der, du skal op. Ja, ja. Ja. I stedet for, netop at vi beder mennesker om at bevæge sig den vej, at sige, det er fint nok, du sidder nede og græder. Vi vil godt hjælpe dig ud af din tilstand for at græde, men der er ikke noget at græde over, for du skal helt herop. Ja. Ja, og nu vil jeg gerne forklare dig, hvorfor at du ikke skal græde over det, jeg sagde. Ja. Eller sige undskyld. For nogle gange siger man jo noget, som man kan fortryde. Altså, ja, selvfølgelig. Og man ville jo være en robot, hvis ikke man gjorde det. Altså en del af det at være menneske er jo for helvede at fejle. Ja. Og det gør vi jo alle sammen konstant. Altså, jeg er i hvert fald ikke stødt ind i et fejlfrit menneske endnu. Nå. Ja. Jeg har ikke været sammen med dig længe nok. Og du forstår, hvad jeg mener? At det at at det at barn bliver så lav, gør jo også, at de mennesker, der så er stærke og har overskud og alting, begynder at tænke, det her fucking klunkeri, det gider jeg simpelthen ikke. Hvor kan jeg være henne? Hvor kan jeg finde hen i verden? Jeg har ressourcer i hovedet, jeg har økonomiske ressourcer, jeg har overskud i mit helbred. Jeg er ikke bundet til at være i en nation, fordi at... Man er også i gang med at opløse alt, hvad der handler om det nationale. Jeg finder et eller andet sted hen, hvor der så er ligestillet. Så der er ikke noget, der ligesom holder en fast til at være et bestemt sted længere. Men så søger man bare hen i en sammen. Altså vi oplever jo i stigende grad, det gør jeg i hvert fald, i flere af de mennesker, jeg omgiver med, siger, hvordan kommer jeg til Schweiz? Eller hvordan kommer jeg til, det er der nogen, der har gjort, hvordan kommer jeg til Dubai, eller hvordan kommer jeg til Singapore, hvordan kommer jeg til nogle af de steder, hvor der ligesom er, og jeg siger ikke, at det er perfekte steder, men det taler til et eller andet i de mennesker, at barn er højere, og man kan få lov at... Altså jeg har jo ikke givet op for Danmark. Nej, det er jeg heller ikke. Nej. Og så, men du forstår, for du, ja, jamen, du ja, må ja, være familiær ja, med ja, ja, jeg forstår. Ja. Og problemet er, at vi har jo... Den bare, du snakker om, som nu er så lav, den gør jo, at vi har en generation af pylderøve og fornærmede, triste folk, der ikke kan navigere i den virkelige verden, fordi den verden skal prøve på en eller anden måde tilpasse sig dem. Så det her med, at tanken om, at når man bliver konfronteret med virkeligheden og nogle ubehageligheder gør en stærkere, den tanke, den er væk nu. Så vi har, jeg er faktisk spændt på at se, hvor det ender med sådan, den opvoksende generation, som simpelthen ikke kan tåle at høre ting, der støder dem, eller gør dem ked af det, eller som de i yderste konsekvens er, eller bare er uenige i. Ja. Og selv ting, der ikke er intenderet at skulle være fornærmende, altså, eller det kan bare være noget, de sådan, det var et forkert ord igen, noget folk bliver stødt af. Hvor ender det henne med folk, der vokser op i sådan en virkelighed, som jo ikke, sådan er virkeligheden ikke. Virkeligheden tilpasser sig ikke efter folks følelser på den måde. Nej. Og du vil altid løbe ind i mennesker eller situationer, som gør ondt, som er irriterende og som skal overvindes. Og den der overvindelse, det der drive til overvindelse, det er vi simpelthen ved at hive ud af mennesker, fordi vi simpelthen prøver at fjerne alle sten fra vejen. Vi prøver at sørge for, at der ikke er noget at overvinde. Og det kommer der kun noget dårligt ud af. Det kan godt være på den korte bane, man kan forhindre, at der er nogen, som føler, at de er forkerte, eller det er svært, eller... Indtil i morgen, ja, hvor der er nogen præcis, andre, der... Præcis, altså, præcis. Ja. Ja. Nu har vi lige haft den der Brian Mørk-sag. Ja. Som jo også... Altså, jeg holdt under... Jeg undersøgte min lyst til at blande mig i det. Ja, det kunne jeg så ikke. Nej, det kunne du blande mig. Nej, jeg stak hånden ind i vipsebordet. Ja. Nej, det kunne du, ja. Man bliver jo helt vild i hovedet af det der med, at man ikke kan få lov til... Altså, så for dem, der ikke har fulgt med i den, hvad er det, han siger? Ja, man kan ikke engang citere det, men nej. Altså, det var jo i kølvandet på Nasser Carter-historien,
på Danmarks Radio, hvor der var nogle kvinder, 6 styk, der fortalte om nogle møder med ham, som de ikke brød sig om. Ja. Og de varierede i hvad skal vi sige, alvorlighed. Altså fra noget, jeg ville beskrive som et voldtægtsforsøg, til noget, jeg ville beskrive som en dårlig date. Ja. Vi og ved ikke, om noget af det er sandt, men det er det. Ikke, om noget af det er sandt, men det var sådan, det var det. Og der var nogle ting i der, hvor at nogle af de her kvinder måske havde fundet sig i nogle ting, som de ikke skulle finde sig i. Og det var det, han så prøvede at sige, det var, at han skrev noget, stil med, det nytter ikke noget at spille død. Rovdyrene er derude. Vi skal blive bedre til at lære kvinder at sige fra, eller vores døtre at sige fra, for han har jo sin datter, så det var hende, han ligesom brugte som udgangspunkt. Og det skabte jo en helvedes shitstorm, fordi at folk, og det er også, det var uelegant formuleret, men altså det er Twitter, og det og pointen, hvis man vil forstå den, så er pointen klar nok. Ja. Men det er ikke alle, der vil det. Og er det ond vilje, tror du, at man ikke vil forstå, hvad fordi... Nej, fordi, sådan tror jeg ikke, det startede. Nej. Det startede med, tror jeg, bare mange, der... Selvfølgelig er der noget ond vilje, men mange, der bare automatisk reagerer, ikke? Altså, ja. Det der må man ikke sige. Og problemet, i deres optik var, at det lægger ansvaret, eller nej, endnu værre, det lægger skylden over på kvinden. Fordi hvis du siger, at kvinder skal blive bedre til noget, så starter du sådan noget med, jamen, skal mænd ikke blive bedre til noget? Eller hvis nu kvinden ikke gør de ting, du ønsker af hende, er det så hendes skyld? Og så videre, så videre. Og det synes jeg, altså, jeg forstod godt, hvad han mente, men jeg synes, det er en naturlig nok reaktion, at man kan have den. Så derfor gik jeg også ind i den her debat, og uddybede en masse, og skrev en masse om det, fordi det viser sig jo faktisk, at man rent faktisk godt kan blive bedre til at sige fra. Altså, det kan vi måske snakke om, men selvfølgelig kan man det. Det siger sgu da sig selv. Jamen det, ja, men hvis, ja, ja, det kan vi lige snakke. Du bliver bedre til at læse. Du bliver bedre til at regne. Ja, ja, og du kan også blive bedre til at sige fra. Du bliver bedre til atletik. Selvfølgelig kan du blive bedre til at sige fra. Men det der så skete, det var, at han gik jo også ud og forklarede det. Vi var flere, der gik ud og forklarede, hvad er det egentlig der? Hvad er det der er her? Og der er der et tidspunkt, hvor det bliver ond vilje. Der er et tidspunkt, hvor nu kan du ikke længere være i tvivl om, hvad han mener. Nej. Nu er du kun ude på at skade ham, og på at aftvinge en undskyldning fra ham, som han nægtede at give i øvrigt. Og tak for det. Jeg tror ikke, vi kan undervurdere, hvor vigtigt det var. Altså, det gjorde meget, meget ondt på Brian Mørk, det her. Altså, han var ude at sige noget med, at han var mentalt ødelagt, eller sådan noget i den stil. Men det, at han ikke giver efter for den her Twitter-feministiske ork her, at han ligesom ikke... undskylder. Det var en vigtig, vigtig, vigtig streg i sandet, der siger, nej, jeg vil ikke undskylde for noget, der grundlæggende er korrekt, men som du ikke kan lide at høre. Så det er al ære værd, og vi skal være så glade for, at han gjorde det, og det var også derfor, jeg synes, det var godt at bakke op om ham. Ja, ja. Nå, men der kommer et tidspunkt, hvor det bliver ond vilje. Altså, der kommer et tidspunkt, hvor at nu er du ikke rationel mere, nu er du ikke interesseret i dialogen, og hvad der er sandt og falsk. Nu er du kun interesseret i din egen kæphest, og i din egen, og i at nakke ham, ikke? Altså i at sørge for at gøre hans liv så svært som overhovedet muligt. Men manden har ikke gjort noget. Han har bare sagt noget, der var facts. Ja. På en lidt uelegant måde. Mm. Mm, ja. Ja, ja, og men ja, og men der er den, altså den det gamle feminisme. De var helt med på det her. De vidste godt. Jeg havde Karen Vest inden jo, ja, også på et tidspunkt lige efter nytår, ikke, også, ja, og tale med hende om det. Okay. De vidste jo godt, at man kunne sige fra, og man skulle sige fra, og tingene var en kamp, og man skulle tage den kamp. Og hele det, der er en masse feministisk forsvar, selvforsvar, som ikke kun er at slås, men det er også noget med mental styrke, det er noget med at forudse situationer, det er noget med at kende til mænds seksualitet, til deres signaler, ens egne signaler, og være god til at lytte, ja, til ens egne grænser, finde sine egne grænser. Der er en masse, der er sådan en hel palette af ting, man kan blive bedre til for at undgå den her situation. Ja. Og selv hvis du har gjort alle de ting, kan du stadig ende i sådan en situation. Ja. Og det er stadig ikke din skyld. Ja. Men du kan blive bedre, så hvorfor ikke gøre det? Hvorfor fortælle kvinder, at de er... De er som blade, der er smidt i vandet, og så må vi bare se, hvor de ender. Altså, som om de ikke har nogen agens, som om de ikke har nogen... de kan ikke gøre noget for at forbedre deres egen situation.
Selvfølgelig kan de det. Og det, gør, og det der også er, de har jo fået videre deres, 100% sikkert fået videre deres mødre, gode råd omkring, gå hjem sammen med en veninde, eller ring lige til mig, når sådan og sådan, eller lad være at gøre det og det og det. Der talte man jo ikke om victim blaming. Det er sådan et eller andet nyt, vanvittigt, der er opstået, som ingen ægte mennesker lever efter. Der er jo ikke nogen mennesker, der ikke fortæller deres egne børn, og heller ikke de der, de gør det samme. De fortæller jo også deres egne børn omkring ting, de skal være opmærksom på. Selvfølgelig. Man vil jo være et meget, meget, meget dårligt forældre, hvis ikke man i hvert fald fortalte om nogle af de farer, der er ude i verden. Den indsigt skal man give dem selvfølgelig løbende. Men verden er generelt, ud over Danmark, så er et beskyttet værksted, så er verden jo et fucking sindssygt sted. Ja. Altså, der er jo ingen, det er jo kun lige fordi, der er så ordnet forhold her, og alle folk er i stand til at tøjle deres. Men man skal jo ikke langt væk herfra, før det bare er Sverige for eksempel. Ja. Du kan jo også opleve alt muligt forfærdeligt i Danmark. Altså det er jo ikke sådan. Der er jo også gode råd, ja, du kan give til dine børn. Forstår, du kan godt hvad jeg mener. Ja, ja, ja. I Danmark er det jo minimalt problem i forhold til hvad det er i en afrikansk land. Vi lever i det sikreste sted på jorden nogensinde. Ja. Så den er med på, men der er stadig gode råd, man kan give til sine børn. Og de her feminister, de giver også deres børn gode råd. Men på en eller anden måde, så er det bare, når det er en mand, der siger det, eller der er typer af gode råd, man ikke må give. Nå, men de gamle feminister, det sjove er, at det her selvforsvar, jeg fortalte om før, det er jo født ud af feminismen. Det er en feministisk tanke, at vi skal empower de her kvinder. Og lidt i tråd med det her med at fjerne en sten på vejen og at sænke barn, det er jo lidt det samme, der er på det her punkt, at man prøver på at forme virkeligheden ned til, at den skal tilpasse sig det, vi synes. Ja. Frem for at sige, at virkeligheden er sådan her, hvordan tilpasser jeg mig for at navigere i den her virkelighed? Og så det er faktisk lidt det hænger lidt sammen jeg med læser, de andre ting. Jeg læser samtidig, eller hører, eller ser nogle gange nogen, der bare siger, hvorfor kan mænd ikke bare lære at opføre sig ordentligt? Hvorfor kan I ikke bare holde penge i bukserne? Hvorfor så videre? Min påstand er, at det kan de fleste af os også. Men der er en gruppe af mænd. Ja. Men der er en gruppe af mænd, og det vil der altid være, som ikke kan regulere det der, ligegyldigt hvad vi gør. Altså det eneste vi kan gøre, det er at skyde dem med medicin, eller hvis vi kan finde ud af, hvem de er, så kan vi, eller vi kan klippe klokkerne af dem, eller... Og vi gør jo også de ting. Det er noget andet. Vi kan spærre dem. Nej, men det er på vores drengbørn. Ja. De ting, de siger, hvorfor siger I ikke til, hvorfor lærer I ikke? Jamen, det gør vi jo også. Det gør vi jo selvfølgelig. Det gør alle jo. Altså man skal ja. Og der vil være nogen, som ikke bliver... Havde jeg en... Ja. Den skal du høre, den podcast, du ikke har hørt, men en ekspræsident for en kriminel motorcykelklub herinde, og havde en samtale på 3 timer med ham. Det er altså en af de mest oplysende samtaler, jeg har haft i lang, lang tid. Pis god dreng, Martin. Men det bliver helt tydeligt, når man hører hans opvækst og hans historie, hvorfor at der er nogle drenge, som ender et sted, hvor nu var han ekstremt respektfuld over for kvinder og alting, men der skal være en lille ting, som bare flipper et eller andet sted i den historie for, at man bliver misogyn, og det skal gå ud over, og så videre. Altså der, og vi kan jo så ikke som stat være nede i hver eneste familie og sidde med en kikkert fucking glo ned. Eller hver eneste interaktion ude i verden. Nej, altså, det kan vi jo ikke. At der, ligegyldigt hvad vi gør, så går det galt. Og det må man jo, den virkelighed må man jo forsøge at tale ind i sine børn. Ja. Sige, vi tager en masse forholdsregler, så langt som vi mener, at det giver mening. Mm-hmm. Og du vil stadigvæk komme galt af sted nogle gange. Eller du vil ende i lortsituationer. Fordi der er nogle mennesker, der bare er anderledes opdraget dig, eller mangler en rød ledning i hovedet. Eller. Ja, der er også en anden ting i det. Altså udover, at vi selvfølgelig gør de her ting for vores drengebørn, og fortæller dem, hvad de må og ikke må, og respekterer grænser osv. Altså det gør også velfungerende mennesker jo. Mm-hmm. Så er der bare ikke evidens for, at du kan... Altså, i USA, der har man lavet sådan nogle... Man har de der feministiske modstandskurser. Ja. Og de virker. Mm. Altså, det er sådan ret... Det er ret markant, hvor meget man kan nedbringe
antallet af seksuelle overgreb eller fuldbyrdede voldtægter, og bare påbegyndte voldtægter, ved at folk har haft det her kursus. Man har så også prøvet at lave sådan nogle kurser for mænd, sådan noget med opføre dig ordentligt, respektere grænser og sådan nogle ting. Ja. Og de virker ikke. Så der er ikke evident, hvis det var sådan så, at vi kunne pege på, at en eller anden, men hvis alle drenge kom igennem det her, så ville vi leve i en verden uden seksuelle overgreb. Så kunne vi tage den snak, men det er der bare ikke nogen, der kan pege på. Nej. Og en af årsagerne til det er jo, at når du laver sådan et kursus, for eksempel i college eller gymnasium, eller sådan, lad os sige, alle i gymnasiet skulle igennem sådan et eller andet, langt hovedparten har jo ikke sådan et problem, nej, at de ikke kan respektere folks grænser, vel? Har vi nogen idé om, hvad de her tal, de er? Altså, som, når jeg siger, at langt de fleste drenge ikke har et problem, eller langt de fleste mænd ikke har et problem, der har noget som helst med det her at gøre, og er ordentlige mænd, og hvis de så nogle mænd, der opførte sig sådan, eller gjorde sådan, ude i det fri, så ville de fleste af os slå til med det samme, og tage fat i nakken på vedkommende og sige, hvad helvede har du gang i? Mm. Store fucking svin. Ja. Du skrider helvede til nu, ellers så knalder jeg. Altså, ikke at jeg opfordrer til vold, men der, man kan jo komme i en situation, hvor man kan sige, okay, for at beskytte andre mennesker. Mm. Altså, du forstår godt, hvad det er, jeg prøver at sige, hvad taler vi om i tal? Altså, hvad taler man om i tal i forhold til voldtægt og så videre? Danmark, har vi nogen idé om det? Ja, altså, problemet med Danmark, og det er jo der, hvor der er en... Jeg spørger, fordi jeg havde Kåre Fog inden sidste efterår, eller sidste vinter, eller noget i den stil, som siger, at der er nogen, der mener, at Danmark har en voldtægtskultur. Ja, blandt andet Amnesty International. Nå, okay. Mener du det? Mm. Ja, de havde en publikation, ja, hvor det... Jeg kan ikke huske, om det var i publikationen, eller om det var i markedsføringen af den. Jamen, det var da, det at vi lever i en voldtægtskultur. Det kan godt være, det er ham, der har nævnt det så også. Okay, ja. Det er han også refererer til. Ja. Det er jo, altså i mine øjne, det kan godt være, at jeg lever også i et beskyttet værksted her på Frederiksberg, men det virker jo fuldstændig, hvad er en voldtægtskultur, og sammenlignet med hvad? Ja. Der er jo flere måder at kigge på det her på. Det ene er jo at sige, okay, hvor mange voldtægtssigtelser er der, hvor mange bliver dømt og sådan nogle ting. Men der skal man være opmærksom på, at voldtægt jo i sagens natur er meget, en meget svær forbrydelse at dokumentere, når ikke der har været vold involveret. Altså der er jo voldtægter, hovedparten af dem, som ikke er overfaldsvoldtægter, men som er nogen, der tvinger nogen til sex. Og det foregår mellem to mennesker, og det er jo meget svært at kunne dokumentere, hvad der egentlig foregået, hvilke signaler der er blevet sendt, hvem har sagt hvad og gjort hvad. Så voldtægt er notorisk svært at dømme. Ja. Så det er sådan en forudsætning. Men en anden ting, man jo gør, det er, at man spørger, en anden måde at kigge på det på, det er, at man spørger, hvor mange har oplevet det. Har du oplevet at blive voldtaget? Der laver man laver sådan nogle offerundersøgelser. Der er rigtig mange af de her voldtægter eller overgreb, som foregår mellem venner, bekendte, folk, der overnatter hos hinanden, og så sker der noget, hvor man kan sige, der var ikke samtykke til det, der foregik der. Og så, men den bevisbyrden kan bare ikke, bare ikke løftes. Nej. Og der er jo et tidspunkt, hvor grænsen fra at være en dårlig date over til et overgreb, den er. Ikke? Og hvor er den grænse, og hvordan dokumenterer du det, hvordan viser du det, og altså det er meget, meget svært område at sige noget om. Men at sige, at vi har en voldtægtskultur, er jo i hvert fald vanvittigt. Men dermed ikke sagt, at vi ikke godt kan blive bedre. Selvfølgelig, det er der ikke noget, ja. Og vi kan også blive bedre som samfund, eller som system. Mm-hmm. Altså fordi, som jeg siger, det er svært at dokumentere, ja, men der er faktisk, inden det overhovedet kommer fra retten, er der nogle stopklodser, som vi faktisk godt kan fjerne, eller vi kan gøre nogle ting bedre. Vi kan have noget politi, der er bedre til at tage imod sådan nogle anmeldelser. Der er nogle grufulde historier om folk, der har oplevet noget, som går til politiet, og politiet de er sådan lidt, hvad havde du på af tøj, og den holder ikke i retten, den der. Og så kommer det bare ikke videre. Okay. Hvor at der kunne man måske godt have et dygtigt og trænet politi til at sige,
at det her er, at du har været udsat for noget. Nu, det lyder også, det lyder også helt skørt. Jeg vil også gerne lige slå fast, mens vi lige nu har den her pose åben. Hvis man har voldtaget nogen, altså hvis man rent faktisk har voldtaget nogen, ja, så er jeg ikke lige helt sikker på, hvor jeg er henne strafferetsmæssigt, men det er en ret voldsom straf, jeg er ude i. Det kan godt være, at det har med en... Der går Taliban i dig. Ja, det er... Jeg kan slet ikke have den der form for overgreb på folk, eller på nogen, der er ikke i stand til at gøre modstand. Nej. Det, altså, men, er det ikke, og det er heller ikke fordi, at jeg synes, at folk, der er udsat for noget, der kan gøre modstand, at det er fint. Men voldtægt er en speciel form for ydmygelse, som ja, kræver... Problemet er... Godt Taliban. Problemet er jo, at det er, der er nogle flydende grænser, og det her er lidt svært at tale om, fordi det er meget nemt at misforstå, hvad det er, der menes. Men der er jo i menneskelig seksualitet og i menneskelig interaktion, er der jo nogle, der er nogle grænser, der er flydende, der er nogle forhandlinger, der foregår mellem mennesker, også i en seksuel situation, eller i noget, der, hvor en af parterne håber, det bliver det, som kan være meget svær, og den kan faktisk også være meget svær for folk uden høj empati. Altså hvis du har lav empati, kan det måske være svært at tolke alle signaler rigtigt. Der kan være situationer, hvor at den ene part reelt oplever, at der er samtykke, men hvor den anden part føler sig bange, eller er frosset, eller du ved, et eller andet. Altså, det er bare et område, der er, det er meget svært, og voldtægt, altså, det ville være populært at sige, at en voldtægt er en voldtægt, men det er det jo ikke. Det er det jo ikke, og dermed ikke sagt, at... Altså, Der foregår voldtægter, hvor der slet ikke er noget som helst ubehageligt, men ikke noget vold involveret. Mm. Og hvor der ikke er samtykke, og alt sådan ting, den er jeg helt med på. Men der er forskellige varianter, ikke? Og nogle af dem er nemmere at dokumentere, nogle er ikke, og nogle er jo reelt i tvivl. Mm. Er jeg blevet voldtaget? Ja. Altså, og det vidner jo om, at de her grænser er flydende på en eller anden måde. Ja. Altså, der er nogle... Der er et spænd, hvor ting lige pludselig, så bliver det et overgreb, og så er de ikke. Og Det var man i hvert fald som ung mand. Jeg har selvfølgelig haft snak med, nu er han 18,5 og har en kæreste osv., så den måde håber jeg, at han er safe i hvert fald i en periode. Men det var man kan have, og må forsøge at klæde de unge mænd på, i forhold til det med samtykke. Mm. Du går hjem med en, og I knaller, I er stive. Man er ikke lige helt så opmærksom, man er ikke lige helt så empatisk, man er ikke lige helt så... Det er hun heller ikke, men hun vågner op dagen efter, og synes faktisk, det var en fejltagelse, det der skete. Det gad hun ikke, nu blev hun ked af det. Var han ikke også lidt for hurtig? Havde hun ikke også sagt nej? Er det egentlig en voldtægt? Mødes med veninder? Faren? Moren? Er det dumme svin? Altså, som forældre til en ung dreng eller en ung mand, der er der alle mulige tanker i mit hoved omkring den form for en ordentlig ung mand i virkeligheden. Altså, måske en for ordentlig ung mand er jeg. Får de et normalt, altså hvis vi igen siger, at der er 5.000 år i hele Danmark, og man laver en lovgivning, som man også trækker ned over hovedet på alle dem, der godt kan finde ud af det, men den kan blive udnyttet eller brugt til at komme, altså få hævn over ting, som man fortryder, eller... Er du med på, hvad det er, jeg siger? Ja. At der er et minefelt der, som forældre, man prøver på at klæde sine unge mænd på til at kunne navigere i, og hellere sige,
få det hellere ned på et stykke papir, at I er blevet enige om, at I godt vil have sex med hinanden, og stoppe hellere op en ekstra gang. Og altså alt der, hvor du og jeg dengang vi gik i gymnasiet, vi mødte nogle piger, der var søde, hvor man bare forstår du, altså hvor en ting lidt til en anden, til en tredje, til en fjerde, og nogle gange var der nogen, der blev ked af det, fordi at man ikke ville være kærester bagefter, eller altså alt det, der nu følger med i kølvandet med folk, der har sex, og de grunde, de har sex. Jeg kan godt være en lille smule bekymret for, at vi... Altså, det er igen det der med, altså en afvejning af, hvad og hvem er det, vi beskytter? Og hvad er... hvordan skal man sige det? Altså, hvad er konsekvenserne ved, at ville gøre det på den måde, som vi har valgt at gøre det? Mm. For almindelige mennesker, forstår du, hvad jeg mener? Altså, har man lige pludselig givet et... Har man skabt et rum, hvor folk ikke kan have normal sex længere, eller forstår? Jeg forstår. Jeg er ikke så voldsomt bekymret for det. Men jeg ser lidt Me Too, og jeg ser også det, vi taler om her, lidt som sådan, vi er ikke i mål endnu. Og med det mener jeg, at jeg tror godt, vi kan godt minimere noget af det her, Hvor nogen føler, at de er blevet voldtaget, eller deres veninde føler det, når de fortæller historien til dem, osv. Ved at vi er tydeligere i vores signaler, både som mænd og som kvinder, altså at vi bliver bedre til at sige fra, jævnfør hvad vi havde hørt før her, bedre til at udtrykke, hvad man vil og bestemt ikke vil, kender sine egne grænser, altså... lytter til dem, og at vi også som mænd og som drenge er ekstra ops på, har jeg samtykke? Og jeg vil mene, alle normalt fungerende mennesker ved godt, om de har samtykke. Enig. Hvis ellers der bliver sendt et signal om, at det har du ikke, så fanger man det. Så hvis nu alle kan blive, hvis den her lovgivning, og hvis den her, alle de her snakker, alle de her folk, der bliver fyret for MeToo og det ene andet, hvis det samlet kan gøre, at vi bliver dygtigere til at lytte til os selv, og til at udtrykke, hvordan vi har det, og der snakker jeg ikke om et stykke papir, eller at sige, må jeg godt nu? Vi ved jo godt, man kan godt mærke på et andet menneske, at det her, er vi enige om det her? Ja, vi er enige. Så jeg tror, altså mit håb er, at det her, det løfter sig til, vi bliver dygtigere simpelthen. Okay. Og vi på den måde kan minimere det der spænd. Altså det her rum, jeg taler om, hvor man kan være i tvivl, hvad der foregår. Det rum kan vi lave mindre ved, at vi alle sammen bliver dygtigere. Og hvis MeToo og den her lovgivning kan være med til at løfte det, Så ser jeg noget positivt i det, men så skal vi jo ville det der konstruktive. Vi skal ville, når nogen siger, kan kvinder blive bedre til at sige fra, så er det jo kontraproduktivt at sige nej, eller sige, den snak kan vi ikke have. Den snak er en del af, at vi skal nå derhen, hvor at vi minimerer antallet af overgreb, og også antallet af overgreb, man ikke havde intenderet skulle være et overgreb. Ja, ja. Så er vi nødt til at tale om det her. Vi er nødt til at ture, tage de snakke, fordi der, hvor vi er nu, er ikke et godt sted. Men forhåbentlig kan det blive et springbræt til noget bedre, hvis vi alle sammen lige opper os lidt. Har man nogen tal på andre kulturer, altså kulturer, der er forskellige fra den vestlige? Det kunne sagtens være den islamiske, eller andre steder asiatiske, altså, har man nogen tal på, hvordan voldtægt... Har du nogen idé om det? Altså fordi en del... Jeg spørger den her grund, at det kan godt se ud som om nogle gange for mig, at... mænd, der begår voldtægt, eller som ender med at lave noget lort på den der måde, en lille smule, altså de er faret vild, og det, at vi har en svag kultur, og også det, at vi i særdeleshed har en meget feminin kultur, og dermed har taget mange af de naturlige maskuline ting ud af vores kultur, så vi ikke rigtig har et som mænd, et nord at styre efter. Tror jeg kan være stærkt medvirkende til, altså det, at der ikke er en stærk maskulin kultur, samtidig med, at der også er en stærk feminin kultur, kan være medvirkende til, at
at mænd fra vild, hvis nu man ikke kan finde ud af at være mand, man ikke kan finde ud af at høre pas ind, altid har været forkert på grund af, at man har haft for meget energi, og du ved, folk har sagt, at man har ADHD, og man har fået en diagnose med det ene og det andet. Så man er blevet gjort, der er mange drenge over tid, som føler sig meget forkert i vores feminiserede verden. Mm-hmm. At det leder til både lede og verdenslede, og det, at man ikke kan finde ud af at navigere på en normal, sund måde i vores verden. Så derfor synes jeg, det er interessant i forhold til andre kulturer. Den islamiske for eksempel, som jo er meget, i mine øjne i hvert fald, så nærmest hypermaskulin. Er der nogen tal på det? Eller i den asiatiske del, og så videre. Altså, er der andre billeder? Ja, så ved jeg godt, de må så voldtage nogen typer af kvinder, hvis de er... Hvis ikke de er gift, eller hvis de blotter deres hår, eller hvad. Altså, eller hvis de er gift. Nå, også hvis de er gift. Det er jo faktisk et af problemerne i okay. noget af den islamiske okay. kultur. Altså, ja. Der er nogle lande, hvor der simpelthen ikke... der er ikke lovgivning om... altså, voldtægt af ens kone er ikke et koncept, der juridisk giver mening i nogle lande. Mener du det? Ja. Det er også sygt. Der er jo altså masser af ting, vi vil kalde voldtægt. Mm. Altså, hvor der ikke er samtykke, som foregår. Og derudover i Afrika, altså jeg kan ikke huske tallene, altså nu siger jeg bare et eller andet, men jeg mener, det er sådan noget lignende en fjerdedel eller sådan noget, der oplever en eller anden form for seksuel overgreb i løbet af deres liv. Så jeg kender ikke tallene, men det er selvfølgelig, altså, der er jo langt, altså det er langt farligere og mere ubehageligt at være kvinde andre steder end i Danmark. Så det er noget med, altså, men der er nogle typer af voldtægter, der måske, altså, som ikke foregår så meget i en islamisk verden, hvor drenge og piger ikke har så meget med hinanden at gøre, som vi har, hvor man har drenge og pigevenner og sådan noget, og så går det galt en dag, ikke? Ja. Når de lige sover sammen, og ja, hun troede bare, at hun skulle sove på sofaen og sådan noget, ikke? Den type voldtægt har man jo måske ikke så meget i Pakistan. Nej. Men så har du nogle andre typer, ikke? Jo. Og ofte med døden til følge. Dem ser vi ikke så mange af herinde. men så altså at tale om en voldtægtskultur, altså dansk voldtægtskultur, altså der skal man simpelthen have slukket sin mikrofon. Det skal, altså det er simpelthen så vanvittigt sagt og en vanvittig holdning. Men de har, altså, jeg meldte mod for et par år, så jeg kan ikke lige huske, hvad fanden grunden var, men de skrev et eller andet med USA. USA var det de farligste steder overhovedet til hen på planeten. De havde også lavet sådan en kampagne med et eller andet. Ja. De ringede de til mig, og så sagde jeg til dem det. Jeg kan ikke være medlem mere. Altså det, ja. Jeg vil simpelthen. Den forvridning, og det er den samme forvridning, som nu vi har været i gang igennem med både Facebook og den måde, man undlader at fortælle, hvordan verden ser ud. Det går ikke, at vi forleder folk, og vi forleder fakta og så videre, fordi vi har en dagsorden om vores organisation, eller vores eller andet skal have en berettigelse, eller vi er blevet forledt, selv er blevet forledt ud i et eller andet fjerdebølgefeministisk perspektiv, hvor man vælger at udlade 90% af alle fakta, og kun fokusere på sin egen lille boble. Ja, nu kom jeg til at sige før, at man skal slukke sin mikrofon, det mener jeg ikke. Nej, bare lige for, det var en metafor for, at det er vanvittigt udtalt. Ja. For jeg vil jo gerne høre dem. Selvfølgelig. Jeg vil gerne vide det, så jeg kan sige her og nu, at det er vanvittigt, og ja, så man kan melde sig ud. Ikke? Det selvfølgelig foregår der voldtægter, og der bliver foregår langt flere her i Danmark, end der bliver anmeldt, og end der bliver dømt for. Ja. Men vi har ikke en voldtægtskultur. Prøv, du har været i det forløbende år, siden vi siger så sidst, der har du også været ret involveret. Der skete jo hele den der ting i... Hvor fanden var det henne? Var det i Frankrig, hvor der er en lærer, der får hugget hovedet af? Samuel Paty, ja. Ja. Jeg var helt op på barrikaderne en længere... Hvad det er du selvfølgelig stadigvæk, men så du var meget synlig i en periode i hvert fald omkring hele den sag, og hvad det betød, og også tegningerne igen, da de havde jubilæum og så videre. Og hvad det betyder for vores ytringsfrihed, at der er sådan et voldsmandens veto, som bestemmer og under... trykker, eller hvad skal vi sige, undertvinger os til at måtte udlade os her
andre dele af den fulde, den fulde ytringsfrihed. Og jeg vil sige med det samme, jeg har ikke nogen lyst til at hverken spotte eller håne eller nedgøre. Altså der findes ikke den der mekanisme i mig, som bare får at gøre det. Men der findes en anden, og jeg tror det kommer af min kreative år. Det føles som om, når der er nogle tegninger af noget, som jeg ikke må tegne, så er det ligesom om jeg har en farvepalette, og pludselig kan jeg ikke bruge blå. Mm. Eller jeg har et klaver, som jeg kan spille på, og lige pludselig så er alle F'erne væk. Noget i den stil, sådan føles det, at jeg bliver frataget noget. Og det er ikke fordi, jeg bliver ikke frataget det, fordi at jeg vil gøre grin med nogen, eller jeg vil håne nogen, eller jeg vil nedgøre nogen. Men jeg vil have lov at kunne gøre det, hvis jeg har lyst til det, eller det tjener et højere formål. Og det, at vi kan gøre det med alle andre religioner, og vi kan gøre det med alle andre gudebilleder, og vi kan gøre det med alle andre mennesker. Det kan godt være, at man får problemer, hvis man gør det med Putin. Det ved jeg ikke. De er virkelig problematisk for mig. Og det er virkelig problematisk, at man politisk gør knæfald for det rundt omkring. Nu Macron, så jeg, er jo begyndt at italesætte det. Altså det politiske rabiater i islam vil han gerne have et opgør med i Frankrig. Og i Frankrig, når man kigger på det, det er jo også en af de ting, der er sket i de forløbende år, ikke? At 1000 militærfolk har skrevet under på et brev i flere omgange og gør opmærksom på de problemer, der er i deres samfund. De problemer, de har der, jeg ved godt, det talte vi også om sidst, og du ser det ikke lige så sort, som jeg gør, eller som nogle af de andre gæster, der har været forbi, har gør. Men der er en glidebane af nogle ting i gang, som hvis og tal, altså sådan hårde tal i gang, og en kulturkamp, som ikke nu, men over 20 eller 40 eller 50 år, i rene tal, eller 100 år, vil forandre det, vi kender som landet Danmark, eller som vi kender som de europæiske nationer. Og også her, det at ikke måtte italesætte det, og ikke måtte dele sine bekymringer eller sine tanker, uden at man skal blive truet, eller... og det er der så også, det er ikke nogen, der har været gæster her, men det er nogen, jeg har haft i tale med at komme og være gæster, der er blevet opsøgt på deres adresse af folk, og blevet truet både online og truet i det virkelige liv, for at dele deres tanker omkring det på platform som Facebook. Altså helt reelle fremskrivninger af, hvordan virkeligheden kommer til at se ud i rene tal. Man kan ikke vide, hvordan morgendagen ser ud, men nogle ting er jo sådan ligesom givet. Forstår du, hvad jeg siger? Det må jeg sige, det er altså et af de... Det, både for mit barn, og for forhåbentlig, en dag bliver jeg farfar, børnebørn og dem, der kommer efter, der bor altså en eller anden uro i mig i forhold til, at det ikke bare lige er sådan noget, der smelter sammen til noget skønt over tid. Giver det mening? Altså vores samtale sidste år, jeg vil ikke sige, den bare ved, men jeg tænkte meget over det siden omkring det, du sagde med, at antal betyder noget. Og hvis antal betyder noget også i forhold til at få lukket af, eller få frataget rettigheder, som rettigheden til at tegne en profet, eller hvad fanden. Og det medfører, nu så jeg en af dine, det må jeg jo næsten være en af dine veninder, hedder hun Eva Gregersen, foreslå, at vi skulle have børn ud og se dem beskyttet af militær og så videre. Det, altså i mine, det kan godt være, jeg er faktisk med på den idé. Ja. Men samtidig så er der også en sådan syntax error inde i hovedet på mig, at hvis det er der, vi er, at det er det, der skal til for, at det kan lade sig gøre, at man skal have militærpersonel med masker på, så ingen kan vide, hvem de er, som skal eskortere børn ud i et lukket, hemmeligt rum, hvor man så kan tale om tingene. Forstå? Altså, så er vi ikke et frit samfund. Nej. Så er vi ikke et samfund, altså, så er vi et samfund, der er principielt, og så kan vi kan gradbøje, hvad det betyder. Men så er vi et samfund, som er i krig med et eller andet. Ja.
Jamen, hvis vi bliver i krigsmetaforen, så ser jeg jo Muhammed-tegningerne som værende den ideologiske frontlinje. Det er, når jeg fokuserer meget på dem, så er det fordi, at det er der, det bliver allertydeligst. Det er der, det er allertydeligst, at vi har en konflikt, som kan koste liv omkring noget immaterielt, omkring noget ideologisk, omkring hvad vi må tegne, som sådan er helt grundlæggende i vores samfund, at der må man gerne tegne profeter og guder, og det kan, man må også gerne blive sur. Det er jo det, man må også gerne blive sur over sådan en tegning. Du må bare ikke slå nogen ihjel. Du må ikke true dem, og du må ikke give, hvad skal vi sige, kigge den anden vej, når nogen gør det. Og derfor går jeg meget op i de her Muhammed-tegninger. Altså folk undrer sig, tror jeg, nogle gange over, hvorfor går du så meget op i dem. Jamen det er fordi, jeg ser dem som en del af noget større. De er bare toppen af isbjerget. Mm. Og jo mere vi, altså hvis vi giver os der, så er vi allerede begyndt at afvikle noget, som er os. Noget, som ikke er okay at afvikle. Og man kan sige, vi har allerede tabt kampen i forhold til satirikere, hvad de må tegne og hvad de må gøre. Den kamp er tabt til voldsmanden. Politikken har lige søgt en ny tegner til at lave en tegneseriestrip. Jeg har lyst til at sige, at de søger en ikke-Muhammed-tegner, fordi det er faktisk det eneste, de nævner, man ikke må gøre grin med. Han må godt tage en vindmølle. Jamen, de er alt muligt. Altså, du må gøre grin med politikken, og alt fra kernefamilien til Svend Brinkmann, men vi er ikke så vilde med, at du tegner Muhammed. Og det er jo en vild situation, at der er noget, der er et emne, vi ikke må satirisere, eller håne, eller bare tegne, fordi vi har lyst. Tegne det i en børnebog. Tegne Muhammed i en børnebog. Det er nogle ting, vi ikke må. Og den er tabt. Det nye ved Paty, da han blev slået ihjel, der nedlagde voldsmanden et nyt veto. Og det veto var, nu må vi ikke engang vise tegningerne i undervisning. Paty, han havde vist de her tegninger, og som det bliver beskrevet meget respektfuldt, noget med, at folk måtte gerne forlade rummet, hvis de ville, og det ene og andet. Det skabte en helvedes ballade på skolen, og der gik rygter om, at han havde vist dem, og så ender han med at blive slået ihjel og få skåret hovedet af en 18-årig muslimsk tjener. Og da det skete, der vidste jeg, nu er grænsen rykket. Der er sket, det her er skelsættende. Jeg tror, mange havde det nok lidt sådan, okay, ja, så er der endnu en, der blev slået ihjel i et terrorangreb. Men for mig var det en milepæl. Det var en ny situation, at nu kan undervisere ikke længere vise tegningerne og undervise i dem. Uden at risikere livet. Uden at risikere livet, eller bare risikere konflikt af en art, som vi ikke kender til fra nogen som helst andre emner. Og det, der jo så skete, og det, der blev ved med at holde liv i den her snak, var jo blandt andet, at i England, der var der en, der havde på samme måde vist tegningerne på en skole i en by, der hed Batley. Og han havde vist tegningerne, og det rygte spredte sig også, så han måtte gå under jorden. Jeg har stadig ikke hørt, at han er kommet tilbage. Så han måtte gå under jorden, fordi presset simpelthen var så stort. Der stod en flok muslimer ude foran og krævede hans afgang, krævede en undskyldning. Han flygtede læreren, og skolen var ude at undskylde, rektor var ude at undskylde på video, og sige, at det var forkert at vise de tegninger. De tegninger må ikke vises. Det var han ude undskyld for. Og gud hjælp mig, om ikke politiet også fik undskyldningen med på papir og gik ud til den vrede flok muslimer og læste undskyldningen op. For det. Politiet læste undskyldningen fra rektor op for den her gruppe af muslimer, der stod og demonstrerede over, at i undervisning om blasfemi var de her tegninger blevet vist. Og det... Så det viser, at det var ikke bare lige i Frankrig, at det her var. Det var altså også i England. Og hvis vi snakker om, at antal betyder noget, Batley har rigtig mange med muslimsk baggrund. Skolen, den pågældende skole, havde rigtig, rigtig mange med muslimsk baggrund.
det ændrer dynamikkerne. Det ændrer, at der er nogle ting, vi ikke kan, og at der er nogle ting, der bliver rigtig, rigtig farlige, og en rektor går ind og siger, at et stykke materiale, en tegning, ikke må vises i relevant undervisning. Det tyske, i en tysk delstat, var deres kultur, nej, undervisningsministeriet, kulturministeriet, nu er faktisk i tvivl, det lyder mærkeligt, det er kulturministeriet, men det var det, der popper op i min hoved. Lad os bare sige undervisningsministeriet. Ja. De skrev ud til, til 1400 eller sådan noget, skolerektorer, at man skulle passe på med at vise tegningerne. Det kunne være provokerende at holde et minut stilhed for Samuel Paty, en kollega, som var blevet halshugget. Det kunne være provokerende på nogle elever. Og det var sådan en advarsel, der røg ud fra det tyske, fra den her delstats, et ministerie, fordi man havde simpelthen oplevet, at da man holdt det her minut stilhed, det var der også enkelte, der gjorde, jamen så kom der tilråb, der kom trusler, folk de råbte og skrev alle mulige ting. Og vi taler om en skolelærer, der er blevet halshugget for at undervise børn på en respektfuld måde i noget, som de, Gud hjælp med, skal kende til og se i Danmark. Slutter. I Europa. Ja, i Europa. Ja. og de ting til sammen gør bare, at det er, jeg synes, det er en kæmpe sag. Jeg synes, det er enormt vigtigt, at vi forstår, at den her forandring, den sker, og vi ikke accepterer den. Fordi nu har vi accepteret modvilligt det første veto, nemlig satiretegninger og aviser. Vi må sgu ikke acceptere det næste. Og så er spørgsmålet så, hvad gør man så? Men nu skal vi jo først lige blive enige om, at det ikke er i orden. Og acceptere, at det er sådan. Og der er også sådan, et selvbedrag hos lærere. Nu er jeg jo gået virkelig meget ind i den her, ind i den her sag. Og der er jo, lærere, der siger sådan nogle ting, som at men det er ikke relevant at vise tegningerne. Jeg kan også godt undervise i X, Y, Z, uden at vise A, B, C. Og det forekommer mig at være meget mærkeligt, at man for eksempel kan undervise i Muhammedkrisen, uden at vise primærkilden. Altså uden at vise Jyllandspostens opslag, at tegningerne og Flemming Roses fremragende tekst om, hvorfor tegningerne er der. Hvordan underviser man i Mohammed-krisen og i Mohammed-tegningerne osv., uden at vise den? Og skal man lade være at vise dem? Altså en ting er, at man kan, lad os sige, man kan. Lærer er jo dygtige, men skal vi? Og det mener jeg ikke, vi skal. Men der er en op ad bakke kamp, det er lærerne, der er mange lærere, der er selvfølgelig de lærere, der ikke tør. Og dem er der en del af. Der er mange lærere, der er bekymrede for, der har sagt i meningsmålinger, de ville være bekymrede, hvis de skulle vise de her tegninger. Men der er nogen, der gerne vil, der er selvfølgelig også nogen, der gør det. Men så er der også nogle lærere, altså den største fjende for at få vist de her tegninger, det er faktisk andre lærere, som siger, at vi skal ikke gøre folk kede af det, og vi skal... Samme igen. Ja. Vi skal have respekt for andre, og der er ikke nogen grund til håne, og det er vigtigt, at eleverne ikke, at de er modtagelige over for undervisning, og det er de ikke, hvis man viser tegningerne. Og der har jeg det bare sådan, det er de jo nødt til. De er nødt til at kunne se de her tegninger, hvis de vil være i Europa. Det er en del af det at være i Europa, at der er emner, som du ikke nødvendigvis bryder dig om at høre om. Du er nødt til at høre om dem. Og i tillæg til det, hvilket bedre sted er der end i skolen for at få en nuanceret og åben og sådan helstøbt forklaring og beskrivelse af hvad der er på spil, også det fænomen, at nogen bliver ked af det. Altså, hvor hele det der, hvis ikke det skulle være i skolen, vi taler om det her, hvor skulle det så være? Ja. Og det er jo det, når folk siger, at de kan bare slå tegningen op på Google. Det er der jo ikke noget undervisning i. Det er der jo ikke noget. Hvad lærer du af det? Det lærer du ikke noget af. Nej, altså, det skal kontekstualiseres. Det skal det jo, det er du nødt til. Ikke? Og det er lærer jo rigtig gode til. Men af en eller anden årsag, så har de ikke lyst. Så mener de ikke, det er relevant, når det lige handler om Muhammed-tegninger. Og det kan godt være, at det er bare mig, men det tror jeg har noget at gøre med, at man gerne vil bevare sit hoved. ja, det er i hvert fald altså en del, jeg er fuldstændig enig med dig, en del af det handler om, at man godt vil bevare sit hoved. Der er selvfølgelig også en anden del af det, som er den endeløse, i hvert fald nærmest endeløse
hensynsbetændelse, vi har i forhold til stort set alle emner, og der er ikke nogen, der må blive ked af det. Og det er rigtigt, men ja, man har mere lyst til at tage hensyn, når man ved, at det kan være farligt. Ja, det, at være. Det er vi selvfølgelig helt enige om. Og det er jo også det, nogle af aviserne, de er også ude og snakke om, de siger stort set alle sammen, at det er fordi, vi er bange. Ja. Og så siger de, men der er også noget med, der er ikke nogen grund til at gøre folk ked af det og sådan noget. Nej. Fuck, altså der er jo ikke nogen andre emner, hvor man bekymrer sig om folk bliver ked af det. Altså, det er sgu da, fordi der er nogen, der er klar til at slå nogen ihjel, ikke? Eller det er farligt for ens medarbejdere, og man ikke lige har lyst til at have 100 millioner kroners sikring af ens redaktion, ikke? Jo. Det er jo sådan nogle ting, der er på spil. Og der er det bare så vigtigt, at vi forstår, at det er unikt. Det er unikt, at der er et emne, der er så farligt, som er det her, det, vi har ikke oplevet det før. Altså, alene det, at der bare, lad os sige, der er mange, mange flere. Lad os da sige, at der bare var 5%, der var bekymret for at vise de tegninger. Det i sig selv ville jo være helt absurd, at der er et emne, som er bekymrende. Ikke? Og så er det bare top med isbjerget, fordi der er jo mange andre ting. Lad os sige, altså, og det er også derfor, jeg vil så gerne snakke om det her. Jeg vil gerne have den her kamp om de her tegninger, fordi det gør, at det der bag tegningerne, det kan vi bedre gøre. Altså, andre emner, altså evolution, homoseksualitet, nogen, der er ugifte, der kysser på et billede, eller hvad fanden det nu kan være, man får undervisning i. Ja. Det kan man bedre slippe afsted med, når vi holder tegningerne ude som værende, det man ikke må. Men hvis den forsvinder, så kryber det ind. Så er det næste. Så er det de næste ting, vi ikke kan vise. Og de her ting, nu nævnte jeg nogle emner, det ved jeg fra lærer, det er også nogle emner, der er svære. Altså allerede nu, for mange lærere, kan det være svært at få eleverne til at forstå, hvorfor de skal læse en novelle om to mænd, der kysser. Nu taler du specifikt om elever med muslimsk baggrund. Så tegningerne, det er ligesom det toppen af isbjerget, og det er super vigtigt, at vi giver os på den her. Mm. Og derfor er det bare noget, jeg er ekstremt optaget af. At det er en dagsorden, jeg mener er virkelig vigtig, både sådan på alle måder, men også i skolesammenhæng. Altså at lærerne må komme ind i kampen, og her tænker jeg især på lærerorganisationerne, må komme ind i kampen, og ligesom, de må ligesom medgive, det nytter ikke noget, at der er det her emne, som vi ikke må røre. Det går ikke. Så det savner jeg, og jeg håber, jeg har energi til at blive ved, indtil at de forstår, ja. Forstår, hvad der er på spil. Tror du, der kommer et tidspunkt, vi forstår? Altså, jeg er godt klar over, at jeg spørger ind i, selvfølgelig må du jo tro på det, siden du bliver ved med, ja, med at kæmpe, altså, men hvad er det, der taler for, at det skulle ændre sig på den måde, som vi navigerer for nuværende? Altså, hvis man sådan tænker som en traditionel mand i forhold til det, så er der jo noget omkring det der med den der tegning, som kommer med en trussel, eller der kommer med nogen bagved som en trussel, som, hvor man vil sige, ligesom, har du set 300? Det var slet ved at tage med det. Ham, messengeren, han kommer til kong Leonidas. Du kommer og truer mig på mine kyster. Mm. Ind i mit land. Taler til mit folk, til min dronning. Er du ikke klar over, hvor du står henne? Det vi kommer aldrig til at underlægge os eller undertvinge os den idé og den lov, du kommer her, og, eller det tilbud, du kommer her med os, at vi skal undertvinge os. Det er den naturlige, det er i hvert fald, sådan er det i mig, det er den naturlige inklination, som sådan rejser sig og siger, men jeg finder mig ikke ind i, jeg bliver truet. Slut. Det virker jo lidt som om, det har vi mistet kontakten til, og eftersom en stor del af sådan hypermaskulinitet er drevet af ren power, trussel, dominans, hvad taler så for, at den radikale venstreorienterede fremgangsmåde, hvor man prøver at lave dialogkaffe omkring de her ting, skulle virke? Det der taler for det, det er, at det bliver tydeligere og tydeligere, tror jeg, at dialogkaffen ikke smager så godt. Okay. Og at det ikke er en farbar vej. Jeg maler det lidt sort-hvidt op nu, så vi kan mærke det. Ja. Jeg tror også, jo flere og værre ting, der sker,
Det kommer lidt an på demografien, men jo flere og værre ting, der sker, jo flere vil vende sig, altså her tænker jeg muslimer, vil vende sig mod de ting, som vi nu også tager afstand fra. Simpelthen fordi, at de kan godt se, at den ikke holder. Ja. Det er der nok nogen, der vil sige, at det er lidt naivt, og det kan også godt være, at det er det. Men jeg tror, hvis vi oplever flere og flere af de her ting, så vil der være flere og flere stemmer, også fra den kant, som taler imod det. Omvendt, hvis demografien tilsiger, at de kommer i undertal, hvis de progressive muslimer kommer i undertal, eller hvad skal vi sige, mængden af de reaktionære og eventuelt voldelige er tilpas stor, så er det klart, så kan du godt holde det nede. Altså, jeg håber, at man kan gøre meget politisk. Altså man kan, hvis man fra politisk side anerkender problemerne og sætter i værk, så kan man styre båden noget. Mm. Og det vil sige, at hvis de lærerorganisationerne mærker et pres fra et politisk pres i retning af, det her det er I sgu nødt til at tage hånd om. Det her det er alvorligt. I kan ikke bare lade det stå hen. Og at de politiske partier også alle sammen melder klart ud og siger, det her det skal vi løse. Det skal være obligatorisk. Det skal vises et sted for alle. Det skal, altså et eller andet handler på det, ja. Så man indikerer fra politisk side, at det her er vigtigt. Fordi hvis ikke den der, skal vi sige, hvis ikke opbakningen i toppen er der til det, hvorfor skulle den enkelte lærer så løbe nogen som helst risiko? Mm. Jeg kan da godt forstå lærere, der ikke har der ikke har opbakning fra politikere, ikke har opbakning fra deres lærerorganisationer, ikke har opbakning fra deres kollegaer. Jeg kan da godt forstå, at de siger, ej, det gider jeg da ikke. Mm. Jeg gider da heller ikke vise tegninger til de der elever. Det må de da selv finde ud af. Ja. Så jeg tror på, og det er jo så der, jeg prøver at påvirke, det er jo, at jeg prøver jo at påvirke op i toppen. Ikke? Jeg prøver jo at gøre opmærksom på den her problemstilling. Og så håber jeg jo selvfølgelig, at der er nogen, tilpas mange, der er med på den og griber den, og at der ligesom kommer noget op fra ned. Og så tror jeg måske, vi kan styre noget, men det kræver, at der er nogen, der tager lederskab. Og viser, at det her er, vi mener det. Ja, vi mener, at der er ikke nogen emner, der skal ikke være nogen emner, vi ikke kan snakke om, eller undervise i, færdig. Altså, og det kræver det fra toppen, ja. Og ned. Og det bryder lærere sig ikke om. Det skal så også lige siges. Lærere vil jo gerne, ja, det er jo, og det forstår man jo godt. Selvfølgelig. Og at de vil, altså, de, det er jo ikke fedt at få at vide oppefra. Nej. At det her er så vigtigt, men nogle gange, når ikke de sådan ligesom selv tager den og løber med den, så er det jo nødt til at være sådan, det er, og derfor, jeg tror, at Muhammedkrisen bliver obligatorisk. På et eller andet tidspunkt tror jeg, at man vil sige fra politisk hold, det her skal, det nytter ikke noget, at der findes elever i Danmark, der går gennem folkeskolen, går gennem gymnasiet, og aldrig har modtaget undervisning i Danmarks største udenrigspolitiske krise siden 2. verdenskrig. Mm. Det er en uholdbar situation. Ja. Så jeg tror, det bliver et eller andet, det bliver kanon, det bliver obligatorisk på en eller anden måde. Det vil være mit bud. Men ud over folkeskole, og ud over, at der skal ske et kulturskifte derfor, at man kan, og ud over, at der er politiske partier, som skal ændre deres standpunkt, og bakke op om, at det skal ske, så er der vel også noget sådan helt, altså på en større klinge for vores kultur, altså for den vestlige kultur, den skandinaviske kultur, den måde, vi har indrettet vores samfund, de værdier, idealer osv., som hvis man giver køb på det, altså begynder man at skære ligesom sådan salami af kulturen, ja. Udhuler og udvander, for at gøre plads til noget andet, eller... Og den oplever muslimerne jo også. At muslimer oplever jo også en frygt for at miste deres kultur. Det forstår jeg så sandelig godt. De oplever jo også, og det er ikke for at sige, at det må de ikke, fordi det synes jeg egentlig er godt. Det er et vilkår for at være her. At der er vi nødt til at lave lidt salami på din kultur.
Men det viser jo den kulturkamp, der er. Ja. Ikke også? Det, ja, vi må ikke, der må vi bare ikke give os. Det er her, vi er. Vi er i Vesten. Det er af alt det, alle de gode frugter, alt det, som vi alle sammen høster herunder muslimer, de er vokset i haven her. Og det er de af en bestemt årsag. Og en af de årsager, det er ytringsfrihed. Og det er undervisningsfrihed. Det er, at der, vi kan sige og mene stort set, hvad vi vil. Og den pakke er du nødt til at købe. Og det kan godt være, at du skal give, at du så må du lave noget salami på din egen forståelse af, hvad der er i orden. Det er bare et vilkår, hvis du vil være her. Ja. Og det er også noget, vi er nødt til at sige oppefra og ned. Den vilje, den politiske vilje til at sige, at her er det vestlig kultur, der dominerer, og det skal det altid være. Den vilje, den skal jo findes. Ja. Og skal udmønte sig i noget konkret. Ja. Det går jo ikke særlig godt med det, hvis det er, at vi ikke kan tale om, fordi han var jo også kritiker af alt det her, Tommy Robinson, som jo øvrigt var en af de originale ophavsmænd til hele det der Rotherham, eller hvad fanden den by derovre, ja. Også, som et mønster, som man jo så ikke har set gentaget i flere sammenhæng i England, og lurer mig, om man ikke også kommer til at opleve det i andre lande. Det vil nærmest være mystisk, hvis der ikke er et lignende mønster andre steder. Mm. Ja, og det var, altså for lige dem, der ikke lige kender det, altså sådan en ring af pakistanske mænd. Som, grooming gangs, tror jeg, man kalder det, ikke? Ja, som misbrugte og solgte og altså alt muligt ubehageligt med primært hvide, engelske piger. Underklassepiger, ja. Ja. Nogle, faktisk den gruppe af piger, som sådan er svage og ikke har kraft til at sige imod, som bare lader sig følge med og... Ja. Altså, det er nærmest så forfærdeligt, som det kan være. Det er jo ikke bare fem, vel? Nej. Nej, det er tusinder. Mm. Ja, og myndighederne var så berøringsangst, ikke? Fordi man vil ikke være racist. Nej. Og man vil ikke. Så politiet og myndighederne der, de så lidt gennem fingrene med det, eller tog det ikke alvorligt nok. Ja. Og ja, det var noget af det, han påpegede, Tommy Robinson. Ja, han blev ved med, altså, at slå på den tromme i hvert fald. Men det, at vi ikke kan... Altså det, man ikke kan få et retvisende billede af virkeligheden, fordi at virkeligheden er for grim, eller dem, der taler om virkeligheden, ikke taler pænt nok om den. Altså som nærmest er den mest latterlige grund til, at man ikke skulle kunne tale om virkeligheden, at man ikke taler pænt nok. Man er selv, man kan jo for helvede bare lukke sine ører, eller lukke sin radio, eller slukke ned for den kanal på Facebook, eller på YouTube, eller hvad. Det skaber, altså i mine øjne, det skaber jo det helt åbenlyse problem, at det, der så er problemer, kommer ikke op i bevidstheden på folk. Mm. Fordi der er nogle stemmer, som vi synes er for grimme til, at vi ikke vil høre, at vi kan tåle, altså, at du må høre på dem. Mm. Jeg bestemmer for dig, at det her, det må du ikke høre. Ikke også sætte dig hen og drikke et glas mælk, lille ven. Altså, at man bliver behandlet som sådan en umyndig, eller man bliver sådan let umyndiggjort. Mm. Og jeg er godt klar over, at mennesker er lette af forledet, og lette at... og spinde ind i alt muligt. Men alternativet, at der sidder nogen, der tror, at de er så kloge, at de ved, hvad der er bedst, det har jeg altså endnu mindre tiltro til, specielt når man ser, hvad der ellers foregår rundt omkring, uden at skulle tale for meget om radikal venstre. Så har vi jo altså på den side, hvor man lader som om, at man er god, eller hvor man i hvert fald går meget op i at signalere, at man er god hele tiden, og man er ren, og man har de rigtige meninger, de rigtige holdninger, og de rigtige motiver for at sige sådan, som man gør. Og jeg vil ikke underkende, at mange af dem er dejlige mennesker. Men den mekanisme, der bor i os som mennesker, at vi har lyst til at signalere, at vi kun er det, har vi jo set over de sidste 12 måneder også, mistet de deres, hvad var Morten Østergaard? Han var deres politiske leder, ja. Nu, det ved jeg ikke helt, hvad jeg synes om med Christian Hegaard. Men altså, de er jo snart ikke en eneste mand tilbage, der er inde i det parti. Nej, og ham, der er, altså, hvad hedder han, Lidegaard. Ja. Jeg tror, det var Lidegaard. Stod til måske at kunne blive formand. Forperson. og der er jo rygter om, at han ligesom fik sådan en vink med en vognstang, at er det nu også klogt med en mand?
at have en mand som form. Hvem ved, hvad du har i skabet af skeletter? Og så endte det med at blive, Sofie Carsten Nielsen. Det er også helt skørt. Altså det, den der fuldstændig absurde fokus på køn, som værende en markør for dine kompetencer. Altså ja. man tilsidesat hele det der kompetencehierarki for, hvad det er, der betyder noget i forhold til at komme opad eller have en position. Men det bare er... Hvis du har det rigtige i dine trusser, og du har den rigtige farve, og det rigtige, så kan du automatisk avancere. Ja. Det er kraftedme, at det er da mærkeligt i 2021, efter den udvikling, vi har været igennem, at vi ender her. Nå, nu er der fest udenfor. Det bliver endt op, ikke? Jamen, det jeg mener, det er bare den overmodede fokus, der er på den ydre forskellighed for os som mennesker. Altså, at det betyder mere, og det betyder, i tiltagende grad ser det også ud, som om det betyder mere i HR-afdelingen rundt omkring, at der er en forskel i kulør, og der er en forskel i køn, og der er en forskel i seksualitet, og det er det, at vi er anderledes på ydersiden, som leder til diversitet. Hvor i min optik, jeg har beskæftiget mig i lang tid med personlig udvikling i alle mulige former, at det jo helt, altså for mig er det logik for burhøns, at forskellighed kommer indenfra, og det er fuldstændig ligegyldigt, hvordan du ser ud på ydersiden som udgangspunkt. Altså du kan jo du kan sagtens være sexforbryder, selvom du ja, er sexkrænker, ja, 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 selvom du sidder i kørestol. Ja. Ja, det vil, det vil jeg så ikke. Jeg ved så ikke. Jeg kan ikke lige helt finde ud af, hvad jeg synes om den sag. Nej, altså, jeg synes måske, vi ved jo heller ikke nok. Og det var også bare en joke, ja. Fordi vi aner jo ikke. Nej. Vi aner ikke nok. Men der er jo nok. Men det virker, at han har følt det nødvendigt at trække sig. Ikke? Ja. Og de ved jo godt, det skader dem jo af helvede til sådan en sag der. Altså det er ikke bare, det er ikke godt for dem, ubetinget i hvert fald. Så der er nok, der er formentlig nok til, at det vil være irriterende på sigt. Okay. Tænker jeg. Men vi ved jo ikke, hvad der ligger i det. No. Vi ved bare, at han ikke har kysset på en 14-årig, som den video, der kører rundt. Jeg ved ikke, om du har hørt om den video. Jeg fik den samme dag, som han... Men altså... Men hun var 18. Ja, det finder jeg så ud af senere her. Altså, og det betyder... Og siger selv, at hun ikke følte sig krænket overhovedet. Ja. Og det viser bare, hvor sårbart sådan noget er, når sådan en situation kommer, ikke? Så kører der sådan en video rundt, og folk de udtaler sig uden at vide en skid. Det virkede på mig, faktisk virkede det på mig, som om, jeg så den sammen med min knægt. Det virker som om, at det mere var noget, der var sat op, det der. Altså, at han, det kan godt være, at han var stiv og så videre, der er nogen, der har lavet et eller andet... Gå lige hen og snæv med ham der, det tør du ikke, eller... Det var også min sådan jeg så den, og min følelsesmæssige reaktion. Ja. Og den kan jo være forkert. Men den var ikke så meget, gud, er hun 14? Den var faktisk mere, men det var fordi, jeg ikke ved, hvor gammel hun er. Ikke? Ja. Men altså, min følelsesmæssige reaktion på det, jeg så, var, at de hånede ham. Ja, det var faktisk også. Altså, det er nogle mennesker, der vil udstille og håne en anden menneske med en handicap. Ja. Det var den følelsesmæssige reaktion, jeg havde på den video. Ja. Men det var jo så heller ikke den, der fældede ham. Nej, nej. Altså. Vi ved så ikke lige, hvad det var, der fældede ham. Nej. Eller hvad det er, han selv mener. Nej, og det der jo er i den sag, det er jo, at han har fået en advarsel, og så har han gjort det alligevel. Altså, og så kan man sige, så kan det være fair eller ikke fair, men altså, du har fået en advarsel, du er et parti, hvor der er de her regler, du holder dem ikke. Ja. Så... Ja. I forhold til, selvom vi ikke ved, hvad der er sket, så læste jeg rigtig mange steder mennesker, der sagde, ej, nu må det fandme også, altså... Hvad er han i stand til at gøre af krænkelser? Altså er reelle. Du kan moonwalke væk fra hans rullestol hurtigere, end den kan bevæge sig. Mm. Altså hvad er han i virkeligheden? Hvordan, hvor er vi henne, hvis vi skal opfatte en mand, multihandicappet mand, ligner han, i kørestol som sexforbryder eller... Mm. Og det er der jo også et eller andet i. Altså jeg tror, der er mange, der fattede... Altså som mere oplevede det som værende sådan noget selvopoffrende, nær helligt, jeg står og slår mig, pisker mig over ryggen. Altså
Selvom at det er reglerne i partiet, det er jeg godt klar over. Mm. Altså, at man, der kommer til at være endnu større antiparti på partiet fra den almindelige dansker. Det tror jeg også. Ja. Det tror jeg også. Men de er jo nødt til at gøre, altså de er nødt, når de har lagt sig, som de har, ikke gjort sig så hellige, så er de jo også nødt til at holde de regler, de selv sætter op for sig selv. Ja. Det, når man er hellig, så må man jo leve op til det. Og det har han jo så ikke formået, hvad de grænser så er. Der er, med det, han hedder, altså, der er to ting med det, at han sidder i kørestol. Det ene er, du kan godt være et sexistisk, meget ubehageligt møgsvin. Selvfølgelig. Selvom du sidder i kørestol. Selvfølgelig. Det aner jeg ikke, om han er. Nej, nej. Men det, at han sidder i kørestol, ændrer jo ikke på det. Nej. Det ændrer på, at han ikke kan fysisk overmande nogen. Ja. Men det ændrer jo ikke på, at han kan have en adfærd, som ikke er acceptabel i det radikale venstre. Det er ikke gerne med på, ja. Ja. Og så er der jo sådan en magtting, ikke? Altså, er det praktikanter? Er det nogen, han på en eller anden måde, hvor der er en skærpende omstændighed, fordi det er nogen, der arbejder i partiet, og så går han og klapper dem i røven, eller hvad ved jeg? Eller, altså, ja. Vi ved det ikke. Nej. Desværre, og det er jo faktisk også noget af det, der gør MeToo svært at blive klogere på. Det er jo fordi, vi ofte ved for lidt. Altså ofte ved vi ikke nok til at kunne tage stilling til, hvad der er sket. Og en sag som hans, okay, nu siger han så, at han hedder Blackout, ikke? Men i en sag som hans, hvor han ellers indrømmer, den er ikke god. Hmm. Så kunne det være interessant at høre hans historie. Ja. Hvad er det så, du har gjort, som ikke var godt nok, eller som var for meget? Ja, ja, ja. Men den læring, den har vi ikke. Nej. Det virker ikke engang som sådan en, altså det ser jeg stadigvæk, folk er fuldstændig fyr og flamme op i det røde omkring. Sådan, selv sådan en sag som det der Jes Dorf sag. Altså lærer vi noget i øjeblikket af det, eller render folk bare rundt og bliver bange? Altså, er du med på hvad jeg siger? Altså, der er installeret sådan en spansk inkvisition midt i vores liv, som vi alle sammen bare render rundt og tænker, bare det ikke, bare der ikke er nogen, der kommer efter mig. Ja. Jeg håber vi lærer. Altså, det var det jeg snakkede om før, at jeg tror på, at nogle af de her ting kan godt give læring. Ja. Jeg ser ikke så mange indikationer på, at den læring den sker. Nej. Altså det er som om, at dem, der har sat alle de her ting i gang, og den her bevægelse, måske egentlig er tilfreds nok med, at det er, hvor det er. Hvor jeg tænker, hvis det skal have værdi, så skal vi blive bedre, vi skal blive dygtigere, vi skal forstå mere om, hvad det er for nogle dynamikker, der foregår. Og det gælder begge køn. Ja, ja. Og den læring, den ser jeg ikke lige nu. Nej. Og samtidig vil jeg gerne lige slå fast, bare sådan, at det virker som om, jeg er fuldstændig afvisende over for det. Selvfølgelig, og det har jeg hørt flere historier fra, både veninder og venner, om mænd i magtpositioner, som har groft udnyttet deres både position og mulighed for at gøre alt muligt. Ja, og være virkelig ubehagelige dumme svin. Ja, og de er der. Ja. Der er knap så mange historier om de kvinder, der groft har udnyttet deres fortrin for magtfulde mænd. Enig. Som vi jo ved er attraktive. Magtfulde mænd er attraktive. Ja. Og det er der jo også nogen, der udnytter sig af. Historiebøgerne er fyldt af magtfulde mænd og smukke kvinder. Ja, og det er ikke det er ikke tilfældigt. Tilfælde. Nej. Nej, og det, men så jeg tror, hvis vi skal blive klogere, så skal vi skal have hele paletten. Vi skal have den snak også om, kvinder har også magt. Ja. Og de har en anden type magt, men den kan også noget. Og det er ikke for at have ondt af mænd, eller noget som helst, eller at sige, eller tage noget fra, at mænd, magtfulde mænd, kan være dumme svin, for det kan de sagtens. Men begge køn har magt. Og den magt, vi skal snakke om hele, vi skal snakke om alle de her dynamikker. Og alle skal blive, skal lære noget af det. Og så er vi nødt til at, altså, de er sådan nogle som Jes Dorf, og de her TV2-værter og sådan noget, Nasser Carter, de vælter sig jo i damer. Altså, det, sådan en som Jes Dorf, ikke? Hvis han solgte hotdogs, ville han så have mange damer, der ville have ham? Nej. Nej. Og det er bare et faktum, at sådan er det. Og derfor er der også mange af de her kvinder,
som jo synes, at hvor mange studieværter kan vi kysse på, eller mere. Selvfølgelig. Det kan være fint nok, men nogle gange går det bare galt. Og for at vi kan blive klogere på, hvornår det går galt, og hvad er det, der går galt, så skal vi kunne turtale om de her dynamikker hele vejen rundt. Ja. Og det er vi nok ikke så gode til. Kvinderne er altid ofre. Hvorfor tror du, altså hvordan det er så enøjet? Altså det gentagende mønster hele vejen rundt omkring alle de ting, som vi taler om. Mm. Altså hvordan ender vi med at være så enøjet i 2021, hvor vi burde være mere oplyste, end vi nogensinde har været? Altså vi har adgang til mere data, end vi nogensinde har. Vi er tættere på hinanden, eller kunne få fat i hinanden, og kunne lave rapporter og trække. Nogle gange, når du deler statistik og så videre for Danmarks Statistik, så der udladelser eller ting, man ikke putter ind i rapporterne. Altså, hvor kommer den der enøjethed fra? Selvfølgelig er kvinder ikke altid ofre. Jamen altså, det er jo ideologi. Altså, det er altså, grundlæggende så kommer det jo af, at mænd er kvinder fysisk overlegne. Ja, den... Og den sårbarhed, som er reel... Ja. Den gør jo noget for den måde, vi taler om tingene på. Mm. Altså, det flytter noget. Det gør jo, at, og det er jo forfærdeligt, når det er sådan, men det gør jo, at der bliver smilet eller grint lidt, eller et eller andet, når en mand siger, at han er blevet voldtaget af en kvinde. Fordi at det virker bare mærkeligt. Ja. Altså, det virker, hvordan foregår det, og ja. Hvordan er, altså... Ja. Men det sker jo. Så der er noget i det med, at mænd er fysisk overlegne, der gør, at man har en naturlig, og det er sådan set måske fint nok, tendens til at fokusere på kvinden som et offer. Mm. Men virkeligheden er jo bare, at kvinder... Altså kvinder taler også om, at de vil ikke vurderes på deres udseende og sådan nogle ting. Jo, det vil de jo faktisk gerne nogle gange, ikke? Mm. Så det er jo ikke så sort-hvidt. Og altså, kvinder, ærlige kvinder, ved jo godt, at det, at de har, det køn, de har, kan bruges til noget. Ja. Det kan være, altså, det kan også noget. Ligesom magtfulde mænd ved, at de kan noget med det her. Mm. Altså, det er bare mere kompliceret og mere det er ikke så sort-hvidt. Men altså det er jo fint nok, at vi er ekstra ops på at passe på kvinder. Det synes jeg er en god ting. Men den der konstante offergørelse eller uskyldighed. Ja. Altså den der dobbeltstandard, der nogle gange også kan være, ikke? Altså at kvinder, de er altid uskyldige, og de kan ikke gøre for det. Hvis noget sker, så kan de kan ikke, de har ikke nogen rolle i det. Det er som om, de er der bare. Verden sker omkring dem, og så er de der bare, ikke? Kvinder er jo også aktive. Kvinder bruger også deres magt. Og det er fint. Altså magt, skal ikke høre som noget dårligt. Magt er jo, altså kun hvis man er et ondskabsfuldt menneske, men magt er jo, det er jo et vilkår for det at være menneske og være et socialt væsen. Det er magt. Det er at påvirke andre og få tingene, som man gerne vil have, det er totalt naturligt. Man skal bare være et ordentligt menneske. Men vi skal kunne tale om magt og også kvinders magt. Ja. Og det er at tabe. Men det går ikke. Men det går virkelig ikke. Det går ikke, at det er tabu, at der altså at halvdelen af ligningen ikke kan blive oplyst. Nej. Vel, at det kan, så i hvert fald set gennem en mands øjne, eller set gennem mine øjne, så virker det som om, at nemlig, at vi har gang i en ligning, hvor kvinder altid er rene og gode, og har det rigtige synspunkt, og bare er en lille smule bedre mennesker end mænd. Og der er virkeligheden i hvert fald i mine øjne lidt mere kompliceret. Prøv at høre, du skal også til fest nu. Så det kan være efter 2 timer og 20 minutter, vi skal lukke af for i dag. Det er fint. Og så mødes igen om et år i hvert fald senest.
Jeg håber minimum at have en samtale med dig en gang om året. Lige ved altså, du, ja. Du er en af dem, der bruger mest tid på at sætte dig sådan ind i, altså i dem, der lige omgiver mig i hvert fald, sådan både bredest og klarest. Altså du har stadigvæk i min daglige feed en af de klareste stemmer, som sådan ligesom brænder igennem, som sådan skærebrænder og skærer tingene i skive, uden at du er ubehagelig, eller uden du er konspiratorisk, eller uden du er ude på et overdrev. Der var engang en avisredaktør, der sagde til mig, at jeg var på det rationelle hold. Ja. Der kan jeg egentlig meget godt lide at være. Ja. Så det vil jeg både gerne sige dig tak for, jeg vil, altså fordi det bidrager virkelig til mit, det bidrager til mit liv, at der er en, der tør sige tingene, som han ser det. Og det gælder også, hvis det var en hund. Det er det ikke. Nej. Jeg identificerer mig som mand. Som mand, ja. Okay. Og det tror jeg, der er rigtig meget, altså det kan jeg jo se på folk, der følger dig, hvor mange der kommenterer osv. Og jeg vil opfordre alle endnu en gang her i år til at gå ind og følge dig på Facebook på din private profil, så længe som du nu får lov til at have den. Tak. Så med det, tak for det, Christian. Tak for det. Thank you.